Klokken den er 17, og jeg vil gerne have lov til at byde jer alle sammen hjertelig velkommen til byrådsmødet her i Tved Forsamlingshus. Det er ligesom overmødet lidt tidligere, så synes jeg, at man kan starte med virkelig at glæde sig over, at vi stort set er det eneste sted, der sådan virkelig er svagt. Det er virkelig det Tved Forsamlingshus, så det var ret klogt. Men det er valgt lige at aflægge det her i dag. Det er sådan ved de byrådsmøder, som vi afholder både i byrådssalen, men også det, vi flytter ud, og det gør vi jo så de her to gange om året. Der starter med at synge sang, og det synes jeg, vi skal holde fast i at gøre. Og det er så dejligt at se, at vi også får en hånd her til Pia Dams musikvalg. Og Pia, hun får lige chancen for at motivere mig for, at hun har valgt en eller den sang, der valgte i dag. Tro. Tak. Jeg har valgt den her sang, Du kom med alt, hvad der var dig. Den er skrevet af Jens Rosendahl i 1981. Og Jens Rosendahl, som faktisk for nylig blev 86 år, han voksede op i et indremissionshjem i Jylland. Og tidligt der opdager han, at han er homoseksuel. Men han tænker, at det er noget, han vil vokse fra. Han bliver gift med en kvinde, som han lever i et langt ægteskab med. Men på et tidspunkt, så bliver han forelsket i en ven. Og det er den her sang, han har skrevet, den har han skrevet til sin ven. Så det er faktisk en meget smuk kærlighedserklæring. Og da den bliver optaget i højskolesangbogen, der siger Jens Rosendahl, at han er simpelthen så glad for, at den her homokærlighed også får sin plads i højskolesangbogen. Så, og jeg er rigtig glad for, at jeg har to musikanter med. Tak. Skal vi ikke stå op og synge? Tak for det. Tak.
Vi går til dagsordenen. Jeg skal starte med at sige, at der er ikke indmeldt nogen spørgsmål i spørgetiden, og derfor så er det ikke noget, vi skal bruge så meget tid på her. I forhold til de mennesker, der er repræsenteret rundt om, så er der indkommet to afbudsmøde i dag. Det ene er fra Søren Kongeborg, og i stedet for Søren Kongeborg er Christian Kostrup med. Velkommen til, Christian. Og så har vi også afbud for Dorte Ullemose, og i hendes sted er Lars Kalmer top til. Velkommen til. Vi tager fat på dagsordenen, og det første handler om en godkendelse af dagsordenen. Jeg skal høre, om byrådet kan godkende dagsordenen, som de foreligger. Det ser ud til at være tilfældet, og så går vi til punkt 2. Det er punkt til behandling fra udvalgsmedlem Jens Munk, og jeg synes i virkeligheden, at det er ret god stil, at når byrådsmedlem har taget dagsordenen, så vil jeg håbe, at du vil starte med at motivere dem. Det handler om en henvendelse til Folketinget om forbedrede rammevilkår for udstykning af boligområder i landdistrikterne. Så du lige vil give et kort indlæg. Det vil jeg meget gerne. Det er sådan, at i kulturplanen, når jeg tager teknik og erhvervsudvalget, har vi egentlig nogle gode møder, og efterfølgende så ser vi, at det skal til at løse sig fast. Og på et tidspunkt, så kommer vi til at starte en bosætning i lokalområderne, hvor det er svært at få nye til at flytte ud i lokalområderne af flere årsager. Det gjorde så, at jeg stillede det her forslag om, at det der problemstilling i dag, det er, at førhen har det været sådan, at lokale entreprenører har lokalplanlagt nogle områder, og så har de udstykket nogle lokalområder. Og dermed med salg. Det er der ikke nogen, der gør mere. Og det er økonomiske grunden. Det er jo sådan, at lige snart de begynder at lokalplanlagt, så skal de betale fuld ejendomsskat af den grund, de køber. Det havde været mere rimeligt, hvis de først kunne betale ejendomsskat den dag huset er solgt. Der er nogle, og navnlig ude i lokalområderne, hvor det er svært at sælge en grund. Så hvis der i dag kommer en og vil købe en grund i Guldbjerg, Vester Skalling eller hvor, så skal den først byggemodnes. Jamen så er den køber jo over alle bjergene, den grund af byggemodning. Så derfor ønsker vi en større byggemodning ude i lokalområdet, så det er sådan, at når der kommer nogen, der siger, her kunne jeg godt tænke mig at bo, så kan de stikke spaden i jorden dagen efter og komme i gang. Og det er endelig ud fra det, så siger nogen, at det hjælper ikke noget, at Sønder Kommune der retter henvendelse. Jo, det kan sagtens gøre, for der er andre kommuner, der har samme problemstilling. Så det er derfor, vi egentlig har stillet, eller jeg har stillet et forslag, som jeg håber, der er fuld opbakning til, at man skal fjerne ejendomsskatten på de grunde, indtil de er solgt. Om det kan lade sig gøre, som vi har beskrevet det, at det kun gælder i yderområden, det ved jeg ikke, men på det så gælde hele kommunen, så er det også fint nok. Men det er et problemstilling, der er ingen, der vil udstykke, fordi det er for dyrt. Så jeg håber, I vil tage godt imod det, det tror jeg, for vi har som sagt en god diskussion om det på vores udvalgsmøde, så sagde jeg, så må vi gøre et eller andet, og det har vi så gjort. Så ud fra det, så håber jeg, at I kan stemme for det forslag, der ligger. Tak for det, Jens Munk, og tak for forslaget. Jeg vil sige, i forhold til det, teknik- og erhvervsudvalget har besluttet i fællesskab, der er der sådan en kommentar til, at man faktisk godkender Jens Munks forslag i det spørgsmål, om grundskyld alene gøres gældende i forhold til landområder, samt at der foreslås en national solidarisk løsning til finansieringen af museumsundersøgelser. Og det gav jeg hjem til anledning til. Vil du have kommentarer, hvis du er ude? Vil du ikke snuppe mikrofonen? Jeg tror, det hjælper os alle sammen. Jo, jeg tror, vi gør det, kan vi ikke? Det nu står, der skal hende til Folketinget. Jeg kunne egentlig bede om, at man fremsendte det til de politiske partiers gruppeformer. Så jeg læste, at de er med større bevågenhed på det. Fordi det er klart, at der ligger, at ser mange politikere ude i vores lokalområde, som kan se samme problemstilling. Så det er ikke kun kort går til administrationen, men det kommer ud til de politiske partier, det forslag her. Så der bliver større bevågenhed på det. Hvis man kan det fra administrationen selv ud. Det er muligt, at vi kunne også sende en kopi til de implicerede partiers ordfører på området, eller hvad det nu kunne være. Jeg tænker bare, for at holde fast i det, der ligger i virkeligheden, så kunne det være meget klogt at lave en henvendelse til Folketinget. Er det jo? Ja, det er fint. Henrik Nielsen, værsgo. Tak. Jamen, jeg synes, det er et meget sympatisk forslag, især den her del med, at det er jo i fællesskabets interesse, at vi skal bevare vores
oldtidsværdi og så videre, derfor bør det også være fællesskab at finansiere den. De undersøgelser og de udgravninger, der skal foretages i den sammenhæng. Vi er med i en række forskellige organisationer, der sådan skal varetage vores interesser, blandt andet Landdistrikternes Fællesråd. Og jeg synes måske, det kunne være en idé at rejse det her i et af de fællesskaber i stedet for, fordi så vil vi selvfølgelig stå langt stærkere, hvis vi kan få flere til at bakke op omkring nogle af de her modeller, end at vi retter henvendelse som Svendborg Kommune er alene. Og det er jo netop det at være med her, at vi kan pleje vores fælles interesser. Og det er jo en problemstilling, der berører mange andre end i Svendborg Kommune, så derfor så vil jeg foreslå, at man sådan set forsøger at rejse sagen i Landdistrikternes Fællesråd, eller hvad der nu vil være det passende bruger i den sammenhæng for at få en mere, hvad skal man sige, markant markering og opbakning. Tak for det, Henrik, og så går vi videre til jer til Kavlund Skold. Jeg skal gøre det kort. Det er måske bare lige en lille misforståelse, om det så skyldes min kommunikation i et møde her, eller referenten, men det der var i det fra Enhedslistens side, det var, at vi kunne egentlig godt godkende, at vi tog den i byrådet og havde drøftelsen her. Så det er bare for at sige, at min holdning eller Enhedslistens holdning i forhold til det med grundskylden er en anden end det, der måske gives ud i referatet. Men nu er den taget i byrådet, og så kan vi jo tage drøftelsen her, og det var egentlig det, som min holdning var til at starte med, og derfor jeg godkendte det punkt her i teknik og erhverv mere eller mindre. Tak for det, Jens Erik, og værsgo til René Hård. Tak. Først tak til Jens for at tage en meget relevant problematik op. Svendborg er en stærk by, og vi har også mange lokalområder, og deres overlevelsesevne svækkes af, at det er svært at få udstykket nye byggegrunde. Og så jeg synes, det er i høj grad relevant, at vi får gjort noget, der kan være med til at gøre det nemmere at få et stykke byggegrunde i lokalområderne, som er med til at gøre overlevelse til underne for skolen og købe man langt større. Så derfor er vi i Venstre helt med på den idé. Jeg synes ikke, at det her det udelukker, at vi kan sende indstilling til Christiansborg og så samtidig til Landdistrikternes Fællesråd. Tak for det, René. Og værsgo til Jesper Kiel. Vi er sådan set med på indsatsen, at der er problematik omkring at få folk til at købe grunde og bygge huse i landdistrikterne. Men efter vores opfattelse er hovedproblematikken, det er, at man i nogle postnummer simpelthen ikke kan få et realkreditlån. Og at vi skal have nogle bedre muligheder for, at efter vores mening skulle der være en samfundsbank, som kunne sikre, at man i alle dele af landet kan få optaget realkreditlån. Som kan sikre, at man faktisk kan bygge. Hvis der er nogen, der vil bygge et hus, så er der jo også nok nogen, der vil sørge for, at der kommer nogle grunde. Det er jo det, der er problemet, det er, at de kommer til at ligge relativt længe. Fordi selve princippet omkring grundskyld, synes vi sådan set er rigtig godt. Det går ud på, at vi alle sammen overtaget jorden en eller anden gang. Ingen kan huske, hvorfor vi har fået den. Nogen har en andel af den. Og der er nogen, som går fra at have noget landbrugsjord til at have nogle byggegrunde, som pludselig giver en kæmpe værdistigning, fordi det bliver lavet en lokalplan. Det er sådan set rimeligt nok, at man betaler for det. Det gør man igennem grundskylden over rigtig mange år. Og derfor kan man sige, at det også lidt uheldigt i det, og derfor er det mod hele lovgivningen omkring grundskyld, hvis man skal begynde at trække de her ud. Det er jo sådan set tankegang, at man skal betale for, at man ligesom har lejet jorden af fællesskabet. Og betaler kan man ligesom for at lægge beslag på jorden, og derfor kan man sige, at der er også en fordel ved, at der er en grundskyld på, mens de ligger tomme. For det der, så er der nogen, der mister interessen for at sælge dem et. Så bliver der sådan lidt spekulations i det, fordi man kan have nogle grundlæggende til hele tiden, til prisen er den rigtige. Så jeg synes, omkring det med grundskylden, synes jeg, at vi skal rode os lidt ud af. Det vil sige, hvis man lige kigger ind i lovgivningen, så bliver man også mere formidlet måske, om hvordan det egentlig hænger sammen. Så jeg kunne godt tænke mig lige at få en udredning omkring, hvordan det er, måske. Så inden vi kaster os ind i noget omkring grundskylden, så tror jeg, vi skal lige helt klart på, hvordan det fungerer. Der står en meget indviklet ting, jeg har fået vedtaget på Christiansborg omkring det her. Men jeg synes måske, vi skal holde os ude af det der. Det med museer, synes jeg er rigtigt nok, at det falder lidt tilfældigt, hvem der kommer til at betale for det. Så det synes jeg måske kunne være rigtig fornuftigt at tage op. Tak for det, Jesper. Og så giver vi til Henrik og Møller. Tak for det. Tak for dit forslag, Jens Munk. Det kan vi godt støtte. Vi tænker dog, at der kan være nogle
problemer i overhovedet at få flertal for det i Folketinget, men dermed ikke sagt, at vi ikke skal prøve at indsende det. Spørgsmålet er, om dels Henrik Nielsens forslag ikke skal anerkendes, og så også om, er det færdigt bearbejdet godt nok til, at man kan bede administrationen om at sende det afsted, eller skal I have det tilbage og arbejde videre med det i udvalget. Vi støtter forslaget, og vi støtter det især, fordi at det kan give mulighed i forhold til at få øjnene endnu mere op på lokalområderne. Tak for det her. Det er værsgo til Jens Munk. Ja, lige til Jesper Kiel. Med vedrørende, hvem skal have ulighed? Jamen det er jo sådan, at det forslag, det går på, at når grunden er solgt til bebyggelse, eller når huset er solgt, så skal det falde ejendom, skal det ikke før. Det er ikke, når man køber ejendom, det er ikke, når man lægger det i byzonen. Det er, når den bliver solgt. Det siger Henrik, jamen det er fint nok, jo flere steder vi sender derhen, jo bedre er det, men jeg vil da fastholde, at vi sender direkte, for ellers sylter vi, og så sylter, så går tiden. Vi har et eksempel på, at vi har et forslag fra en del år siden, Gud med kommunen, hvor vi også sendte til Folketinget, det var et ulighed om kloakbidrag, at den store grund skulle betale mindre end en lille grund. Det mente jeg var urimeligt, for et hus forurener stort set lige meget, om det er stort eller lille, og han står rask med mig. Så vi sendte fra Gudme Kommune en forslag ind til Miljøministeriet, og det blev rigtig faktisk vedtaget, ikke fordi det kun var Gudme Kommune, der sendte ind, men der var mange andre kommuner, der var opmærksom på, at der var et problem. Og hvis det ikke er os i EU, der går opmærksom på, at vi har et problem med bruserne i Yderområdet, hvem pokker skulle så finde på det inde på Christiansborg? Så jeg vil gerne bede om, at vi får den sendt så hurtigt som muligt, og så kan vi gerne sende det til nogle interesseorganisationer, som så følger det op. Jeg sagde i formiddag, at vi fra Ørbæk, Nyborg Kommune, de mente det forslag var glimrende, de ville sætte op også. Så jo flere, der spæder. Tak for det, Jens. Og nu bliver resten af punktet svært. Det er nu tredje gang, det kan være svært, at man rejser noget. Det var sådan, der var ordet givet videre, selvfølgelig en masse, der stod. Går løs til det her. Jeg vil i hvert fald anbefale, at vi ikke sender det tilbage. Altså, vi var faktisk ret rørende enige i udvalget om, at det her, det synes vi faktisk var en god idé. Det kan godt være, at folket til ikke synes, det er en god idé, men det skal jo ikke afholde os fra at synes, det er en god idé. Og så må vi jo se, hvad de siger i den sidste ende. Og vi bare fuldstændig op, at vi sender det til udvalget, så lader det spændes på samtidig med. Og så må vi så se, om det bringer noget med sig af vej, men jeg synes, at det er et godt forslag, så vi bakker fuldt og helt op. Tak for det, Flemming, og værsgo til Jesper Kiel. Og så bliver det serveret sådan til at spørge ind, og så er der sådan til at have ordet igen, hvis jeg skal forstå, hvad der står. Jo, men ellers vil jeg i hvert fald foreslå, hvis det skal give nogen mening, det her forslag, så må det være sådan så, at hvis man har en mark, man udstykker den til grunden, man betaler ikke grundskyld, man går og venter indtil, at grundpriserne er rigtig høje, så sælger man af scorekassen. Så må man altså skulle betale grundskyld for de 10 år, hvor man har haft grundene liggende, så må det trækkes fra grundprisen. Altså det er jo ellers, at det her skulle ned på Christiansborg i løbet af 5 minutter, ikke også? Fordi der er så det her åbent ladeport for, at alle marker bare skal lægges ud til byggrund, og når man så har skruet kassen, og man ikke har betalt grundskyld i 10 år, jamen så putter man bare penge ned i lommen, og så dem, der har købt grunden til en alt for høj pris, de må få lov at betale af over rigtig mange år. Derfor vil jeg sige, at det skulle give mening det her i den tankegang, som grundskyld er tænkt ind, jamen så skulle det være en tilbageholdelse af grundskyld, sådan så at man kan lade være at betale den, før man sætter grunden, at man skal betale for de 10 år, man har haft den liggende og ventet til, at nu har bare den rigtige pris. Og så er det for min skyld, gør det ikke så meget. Så kan det være fint nok. Så er det et realistisk forhold. Tak for det, Jesper. Jeg føler mig ret overbevist om, at lige netop den her har været diskuteret i udvalget, og derfor giver jeg vigtigt ordet videre til formanden. Altså nu er det jo ikke os, der skal lave en ny lovgivning. Det er jo ikke Folketinget, der skal lave det her. Lad dog dem problematisere over det her. Vi synes, vi giver med nogle signaler til, at vi gerne vil have hernede. Og hvordan de vil skrue det sammen rent teknisk, lad dem om det problem. Det skal vi ikke problematisere over. Det kan være, det bliver valgt næste gang, Jesper, så kan du gøre det til inden Folketinget. Både så gør det i USA. Vi bakker stadigvæk op. Det jeg summerer op, det er, at byrådet, det summerer jeg ikke helt op endnu. Jeg giver ordet til Lars Erik Brunner. Værsgo. Ja, bare ganske kort. Altså, nu er det jo heller ikke sådan, Jesper Kiel, at man nu i lokalområderne bare kan lægge marker ud med byggegrunden. Altså, det er faktisk ret svært at få lov til, da det er ret begrænset, hvad areal vi faktisk har med i kommuneplanen i forhold til udstykningen ude i vores lokalområder. Og så tænker jeg, at den største omkostning er altså heller ikke ejendomsskatten, men det kan jo være med til at gøre det mere overkommeligt økonomisk
i og med, jeg ved ikke, hvornår vurderingerne træder igennem i forhold til, når det begynder at udstykke, eller det er lagt ind i en kommuneplan, der må udstykkes på jorden, så stiger værdien, det er jo rigtigt, og så stiger ejendomsskatten jo også. Men det er ikke sådan, at man bare kan gøre det, og derfor så synes jeg egentlig, at forslaget her, det balancerer det meget fint af. Og det er jo mange steder, er det faktisk de der museumsundersøgelser, blandt andet i Kirkeby, der jo har begrænset os i forhold til, at en privat lodsejer overhovedet vil gå i gang med det projekt, fordi grundpriserne vil blive så høje, så det var slet ikke realistisk, man efterfølgende kunne sælge dem. Så det er jo den del af det, der er langt de fleste penge i hvert fald. Tak for det, Lars Erik. Så forsøger jeg at opsummere, at vi, som jeg hørte, så er det flertal, dog ikke Enhedslisten, der holder fast i det, der ligger for Erhverv- og Teknikudvalget med den, den bemærkning, der er lagt der. Og så sørger vi også for at sende det til Landdistrikternes Fællesråd med en appel til, at de måske også kan rejse den her debat og være med til at hjælpe os på vej i forhold til vores synspunkt. Jeg synes, det er rigtig fint, at man stod sammen i Erhverv og Teknik om at finde en fælles formulering på det her område. Og jeg vil samtidig sige, at jeg synes, det er udmærket at sende det her sted. Dog vil jeg lige sige en lille appel. Jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke sådan alle sammen bagefter begynder at finkæmpe lovgivningen for at finde nogle elementer, som vi kan skrive til Folketinget om. Det har også noget at gøre med den gennemslagskraft, vi helst skal have, når vi står sammen som byråd. Men det skal vi ikke gøre for os. Det er rigtig fint i den her situation. Og så får Jesper lige en sidste bemærkning. Jeg synes, det er lidt problematisk. Nu sender vi en henvendelse afsted, som jeg ikke ved, hvad der står i henvendelsen. Altså, skal vi sende helt Jens Mogens, som den måde, som det er skrevet på, plus en tilføjelse for et udvalg? Det sender vi bare til Folketinget, eller jeg tænker bare, hvis det skulle være, så skulle det være sådan lidt mere formuleret, så det er det, vi vil. Og hvis der er nogle ubesvarede spørgsmål, det også, som gør, at vi ikke kan svare på det, så vil vi gerne have lov at stemme og have en mindretalsnotat, så vi ikke forstår, hvad det er, man vil sende. Derfor vil vi ikke deltage. Og det var et eksempel det der, man siger, jamen der er grænser for, hvor store områder man kan udlægge til bolig. Det er jo rigtigt nok, men så er der nogen, der vil skynde sig at få det lagt ud til bolig, fordi så er der ingen andre, der kan i det område. Og da det er fuldstændig omkostningsfrit, så kan man lægge beslag på, hvad den, der har, hvad der hedder det, byggegrunden i en bestemt landsby også. Og det, vil sige, det er jo derfor, det er faktisk fornuftigt, at man betaler grundskyld af det, for så gør man det kun, hvis man faktisk også selv tror på det, og man har tænkt sig at prøve at sende den. Altså derfor synes jeg, at der er nogle problematikker, det som vi ikke forholder os til, og jeg forstår ikke, hvad det er, vi vil sende til Folketinget. Forhåbentlig ikke bare den i det, der står i dagsordensteksten, og det tænker, der kommer der ikke så meget ud af. Tak for det, Jesper. Vi går videre til Morten Pedersen, og så har vi lige samtidig for at vise en rejse om ny storm af redegørelse. Så skal jeg nok se på det igen. Ej, vi har også drøftet det, så vi, du ved, den er lige. Nej, faktisk synes jeg jo, at Jens Munks er et fantastisk forslag. Jeg synes bare også, der er to. Og jeg støtte Jesper, men jeg tror ikke, der kommer noget af det sidste ende alligevel. Men jeg synes måske godt, det der med at kunne tage det tilbage og få to beskrevet i stedet for. Det er faktisk to elementer. Det kan godt være, de kan hænge sammen, men jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det med museum, den kørte 100 og blev til noget helt alvorligt. Den kunne jeg måske godt tænke mig at bruge lidt grund på. Blev beskrevet lidt dybere, så det er sådan lidt den der med egentlig at tage det tilbage, selvom jeg forstår godt, at Flemming Madsen ikke vil have den tilbage på ting, jeg har drøftet, men gør noget ved det, så det faktisk bliver to flotte punkter, der er beskrevet, som vi eventuelt kan tage stilling til, så ved jeg godt, Jens Munk, så kommer vi måske hen i juni måned og sender det afsted, og så er der sommerferie, og så er der meget galt, men jeg synes faktisk, det er to rigtig gode forslag, og jeg kunne godt tænke mig, at de blev sat på med nogle ord, som ligesom illustreret. Det er det her, vi rigtig gerne vil med. Og så kan det godt være, at Enhedslisten endnu ikke vil være med i det under andet. Men det var bare for, ja, kommer der en ny debat. Tak for det, Morten. Det vil jeg egentlig gerne prøve at afbøde. Altså, jeg synes på en eller anden måde, der er det egentlig udvalg, der sætter der sted. Jeg hører ikke overordnet tur modstand til selve indholdet i det her. Og selvfølgelig skal vi nok prøve at få selv det skrevet frem, hvis vi på nogen måde kan løfte den tekst, der ligger i den, så tænker jeg, at det er det, vi gør. Og så er der Enhedslisten stemmer imod det, og har I lyst til at have en mindre tilsudtagelse på det? Ja, jeg vil gerne have en mindre tilsudtagelse, at Enhedslisten synes, det er uklart, hvad der menes omkring grundskyld, og derfor kan vi ikke bakke omkring en stemme.
Det noterer jeg ved, og den mindretalsudtalelse kommer med. Godt. Tak for det. Det var behandling af punkt 2. Vi går videre til punkt 3, som er godkendelse af budget 2019, inklusive overslagsårene for beredskab Fyn. Det, som der indstiller sig til, det er, at forslag til budget 2019 jævnfører det notat, der ligger omkring beredskab Fyn og budgettet for 2019. Det skal godkendes her. Det er sådan, at der er lagt op til en ny fordelingsnøgle for den måde, som kommunerne hver især betaler deres udgifter ind til beredskab Fyn for. Og den nye fordelingsnøgle, den er udskudt. Og så rent økonomisk, så er det en god nyhed for Søborg Kommune. Det vil igen blive drøftet til næste år, hvordan man skaber den her nøgle, og det vil typisk set handle om, det er virkelig, at man har haft en historisk model, som man har fulgt for, hvor meget man hver især i kommunen har betalt for sit beredskab. Og det er sådan set stadigvæk den, man holder fast i. Nu er vi så nogle år frem, og der er i hvert fald især en og så nogle kommuner, som argumenterer ind i det her for, at det måske skal gå ud på befolkningstallet. Men det er altså ikke sket, og derfor så kan vi i dag regne med at godkende det her punkt, og dermed så fastholder vi det niveau, vi har for de udgifter i forhold til beredskab. Jeg regner med, at vi godkender det. Det gør vi. Vi går videre til punkt 4, og vi er stadigvæk i beredskab Fyn. Det handler om anskaffelse af klimamateriale. Et eller andet sted, så tænker jeg lidt, at vi som byrådet her kan komme i det der, hvad hedder en modstridende godkendelse. Der ligger et forslag til finansiering af indkøb af klimamateriale til beredskab Fyn. Det er sådan, at den indstilling, der ligger til os, det er, at byrådet de skal tage stilling til, hvorvidt man kan godkende et forslag om indkøb af klimamateriale i forhold til det, der hedder model 2 i vores sagsopstilling. Det er besluttet i beredskabskommissionen, og det betyder så, hvis vi beslutter det, at der frigives en anlægsbevilling på 350.000 kr. Det er sådan, at den her har været behandlet tidligere i Svendborg Byråd. Det var i oktober 17. Og der blev det indstillet herfra, at det var under forudsætning af, at det eksisterende udstyr fra Odense Kommune ikke indgik i fordelingsnøglen, eller at andre kommuners eksisterende udstyr indgår i fordelingsnøglen. Og det synspunkt, det hvor jeg udstyrede med, det var det mandat, jeg havde med inde i beredskabskommissionen, og det redegjorde jeg for på det møde, som jeg så afholdt den 4. april. Ikke uventet, vil jeg sige, så blev jeg nedstemt på vegne af Svendborg Byråd. Og som jeg også har beskrevet her, så er der 8 af 9 kommuner, og vi er altså så den sidste, der ikke kunne stemme for det her, men de andre de pegede på den anden model, og derved så har jeg forsøgt at bære det mandat, jeg har fået af det tidligere Svendborg Byråd, og prøve at gøre, hvad jeg kunne for at lave en ændring, og det er altså ikke lykkedes. Når jeg siger en modstridig godkendelse, så er det virkelig også, fordi det kan være svært at overskue, hvordan vi håndterer det her, hvis ikke vi godkender den beslutning, som et stort flertal trods alt har besluttet i beredskab Fyn. Og det vil jeg virkelig appellere til, at vi gør det for. Jeg hører, om der er nogen, der vil have ordet, eller om man modstridig vil godkende i den dagsorden, så jeg lægger. Lars Erik Kornemann, hvorfor værsgo. Ja, nu kan jeg jo godt huske i sidste byrådsperiode, at der var medlemmer af forskellige udvalg og partier her, som mente, at det var borgmesteren på det tidspunkt, der ikke var god nok til at argumentere for sin sag, når vi ikke i beredskab Fyns bestyrelse kunne få det nøjagtigt, sådan som vi gerne ville have det. Det vil jeg dog ikke påstå, at det nu er det, der er årsagen til, at vi står der, vi gør, for jeg kender jo godt positionerne og de diskussioner, der har været mellem kommunerne omkring finansieringen af den her del. Og derfor synes jeg også, at vi skal støtte forslaget, det gør vi, til finansiering, også selvom det kommer til at koste os lidt flere penge, end det vi jo egentlig gik efter oprindeligt. Det er et fællesskab, og det er vigtigt, at vi finder fælles løsninger, der kan vi ikke altid få det lige sådan, som vi selv vil have det. Det tror jeg også, jeg forsøgte at sige tidligere. Så jeg synes jo næsten, det er for nemt for at bruge det her, men jeg synes, vi skal tage den her beslutning alligevel. Tak.
virkelig godt tænkt, men det var, vi er i drillehumør, så vil jeg sige, det var dog ikke nemmere, end du ville gerne udsætte punktet, da jeg havde det sidste møde, så den nye borgmester kunne rode med det. Men det kan gøre sig. Værsgo til Jens Munk, der var den markering dernede. Jo tak, nu er der så to borgmester og Tine og Nuværende, der bakker op om det, men det er klart, jeg har været en. Ligesom vi er blevet presset til, at vi skulle købe noget ekstra udstyr for at nogenlunde have samme beredskab, det har vi givet penge til. Nu skal vi give penge også til for udstyr og uden til at have købt, inden vi bliver sammenlagt. Så vil jeg bare sige, hvis det nu, hvad jeg godt mener, ikke bliver et flertal for at sige, at vi vil ikke, hvad vi konsekvent så være. Jeg må sige, at det er hypotetisk, fordi der bliver ikke flertal. Vi har sådan set egentlig diskuteret den her sag, og i den står vi tilbage. Jeg tror generelt set, at der er en sympati for vores holdninger ind i det, i forhold til det her, men når man indgår fællesskab, og man bærer sine ting ind, så burde man måske nok have fundet en anden løsning, men det ændrer ikke ved, at det er sådan set os, der har, et forbehold, og derfor så står vi alene med den, og tænker jeg væk med det. Sådan er det jo, når vi indgår i fællesskab samarbejde, så en gang imellem, så bliver man stemt ned. Jeg synes dog ikke, at det her bør give anledning til, at vi ikke er en del af det fremadrettet. Andre? Det tror jeg ikke. Er det ordentligt? Ja. Jamen, vi godkender punkt 4 og går videre til punkt 5, som er en drøftelse af Svendborg Kraftvarme AS efter 24. Det lægges op i en indstilling til direktionen, de indstiller, at der skal tages en principiel stilling til, om Svendborg Kraftvarme AS' aktiviteter bør fortsætte efter 24. Og det har været drøftet nogle gange undervejs på udvalgsdagsordner, og der er faktisk fra økonomiudvalgets møde den 22. maj en indstilling, hvor vi skriver, at udvalget de indstiller, at Svendborg Kraftvarmes aktiviteter ikke bør fortsættes efter 2024 i kommunalt regi, med mindre ændrede rammevilkår tilsiger fortsat drift. Så det skulle egentlig være oplægget til det. Og den første markering, det er Frederik Spokin, og du får ordet. Værsgo. Jo tak. Jeg har jo, kan man sige, argumenteret for i en del år, at vi skulle sætte en slutdato for Svendborg Kraftvarme. Og det har vi fra indsatsen siden gjort, fordi at vi mener, at vi skal genbruge mere, vi skal forbrænde mindre. Det er jo i sidste ende en stor del af det, vi smider ud på fossil brændsel, fordi det er noget plastik og noget andet, vi smider ud, som bliver brændt. Det skal vi have ud af affaldet, vi skal genbruge mere. Det betyder også, at der bliver færre affaldsmængder, vi vedtager en ny affaldsplan senere på dagsordenen. Så derfor, hvis alle vores intentioner holder stik, jamen så er der jo ikke affald nok i 2024. Der er det sådan set allerede ikke i dag. Vi henter affald fra brænden for at køre værket, når jeg sidder i værkets bestyrelse. Og derfor kan man sige, så står vi over for nogle valg, og som det er vigtigt, vi træffer nu. Fordi hvis man forestiller sig, at man skulle fortsætte på trods af, at der bliver mindre og mindre affald at brænde, altså at vi sorterer mere og mere i vores provinsiske husstand, og så henter vi bare noget tilsvarende mere ned i Tyskland. Jamen så klart, så skal man jo bruge penge på at vedligeholde værket. Hvis det skal lukke i 2024, så skal man måske bruge nogle færre penge og spare nogle penge, gøre det billigere for affaldskunderne. Og det er så det sidste, som jeg mener er den rigtige løsning, fordi at der er rigeligt med forbrændingskapacitet i Danmark i dag, og der er en kæmpe overkapacitet, og det her værk vil altid være for lille i forhold til at være, kan man sige, konkurrencedygtigt med de andre, fordi det alt tegner til, at EU og regeringen og den kommende regering også vil liberalisere affaldsmarkedet, og derfor så kommer man ud i konkurrence, hvor vi risikerer, at ikke engang Svendborgs affald vil blive brændt i Svendborg, så skal vi hente endnu mere affald et eller andet sted i landet. Det er uholdbart, og derfor skal vi finde en løsning, og vi kan finde rigtig gode løsninger for Svendborg Fjernvarme, som skal aftage varmen nu, men det står også i vejen for, at de kunne finde nogle nye, bedre løsninger med rigtig vedvarende energi, altså varmepumper eller noget andet, der laver varme. Så derfor er jeg også enig i, at vi har lige bøjet os lidt mod hinanden i økonomiudvalget, som gør, at det kunne være en fin indstilling. Det håber jeg, vi kan holde fast ved. For det er jo klart, hvis et eller andet sker på Christiansborg, som gør, at der pludselig lukker Amager ressourcecenter eller noget andet, som gør, at der er alt for lille forbrændingskapacitet, så må vi jo tage stilling til det. Jeg har meget, meget svært ved at se det for mig. Det kan kun blive endnu sværere for Svendborg Kraftvarme i fremtiden, end det er nu. Så derfor
synes jeg, at vi skal tage bestik af den situation. Og Christiansborg og affaldsbranchen har også taget sig med udgangspunkt, at værket lukker inden alt for længe. Det er ligesom det, der ligger i korten i forhold til, at man skal nedbringe forbrændingskapaciteten. Og så synes jeg, at det er godt, at vi gør det i 2024, fordi det åbner nogle nye gode muligheder at svømme på fjernvarme. Tak for det, Tak skal I have. Jeg skal prøve lige at skrue lidt med. Der er ingen, der i dag kan stille tvivl om, at vi har et velfungerende og et godt drevet kraftvarmeværk her i Svendborg. Vi har et værk, der når man som skal læse KU-rapporten, det er velholdt, det er en god stand, og som i mange år nu har kun have en god levetid. Men det brændsel, der lige nu anvendes, det er måske ikke det optimale. Men det er netop med den tilførsel af brændstof i form af affald, der vil vise sig at blive de store problemer og afgørende problem fremadrettet. Fastholdes affald som brændselstype, så skal affaldet hentes længere og længere væk, og som Jesper Kiel er inde på, så gør vi det allerede langt ned i Tyskland. Skal værket omlægges til andre varmekilder, så vil det medføre betydelige investeringer for kommunen, og det tror jeg ikke, der er mange her i huset, der ser sådan et scenarie. Værket det anvender i dag mere end 60.000 tons affald til forbrænding, og her der henter vi som nævnt rigtig meget langvejs fra, og det skal vi have ændret på. Derfor så er det rigtig godt, at vi nu er nået til, i stedet for at tale om økonomi og om varmepriser, er nået derhen, hvor vi kan begynde at argumentere for klima og miljø. Så budskabet herfra, det er også, at vi skal få solgt det par varme. Tak for det, Bruno, og jeg giver ordet videre til Jens Munk. Værsgo. Ja, det jeg mener er lidt kedeligt med den her sag, det er, at der ser en bestyrelse i fjernvarmen, som nok har lidt mere forstand, både på økonomi og hvad der kører det ud i byrådet har, at vi overruler bestyrelsen i fjernvarmen. Det bør være dem, der kommer med en indstilling til, at vi tør ikke forsvare lidt mere, at køre det andet her. Det kan ikke være rigtigt, at det er byrådet, der skal overvåge den bestyrelse. For det andet så mener jeg også, at man skal også se på arbejdspladser. Vi skal se på, som modsatte det Jesper Kiel siger, at forbrænding er jo også genanvendelse. Førhen deponerer vi, det var ikke genanvendelse. Så begyndte vi at forbrænde vores affald, vores plastaffald, som bliver genanvendt. Først bliver det som en blandage til vores fødevarer, bagefter brænder man den af. Det er da genanvendelse, det er det, inden man skulle tage op i Folketinget og sige, jamen det er ikke deponi, det er genanvendelse, for vi bruger olien to gange. Først laver vi plastikvand, og så bagefter så kommer vi husen op. Det er da god økonomi. Det sidste er så transport. Jamen, jo mere du skal sortere, jo mere du skal køre til Odense, jo større transportomkostning bliver det, og det er heller ikke god miljø. Så jeg mener, det er nogle mennesker, der tager en beslutning på, jeg ved godt, du er meget tænker af, og at få desværre det store flertal af de andre med på din forslag, men jeg mener ikke, det er miljøvenlige forslag at lukke selvmord for mange. Det er arbejdsplads, det er lokale initiativ, og det er genanvendelsesmateriale. Sortere plast og affald. Ja, men hvad koster det at køre lader i rundt med, når man kan bruge til at opvarme på hus? Det er mening, jeg giver god mening. Tak for det, Jens. Jeg giver ordet videre til Bjørn Jensen. Værsgo. Ja, som I ser, så har der været en anden holdning fra Venstre i udvalgssammenhæng med økonomiudvalget. Og det er jo netop, fordi vi har fået ændret lidt på teksten til økonomiudvalget. Og det vil jeg lige have gjort opmærksom på. Og det er, at vi er enige om i økonomiudvalget, at aktiviteterne ikke bør fortsætte efter 2024 i kommunalt regi. Vi er enige om, at kommunen, den associale er, at det drifter vi ikke længere, det er der gældende væk. Men der er jo ikke sagt her, at affaldsforbrændingsanlægget ikke skal køre, for der er lang tid til. Det kan være, at der er andre aktører, der kommer ind på det marked, og der er ikke den diskussion, der er her. Det er jo, at vi tilkendegiver, at kommunalt drevet affaldsforbrændingsanlægget, det er ikke signal, vi sender her. Det er ikke det, vi ser for os. Men jeg vil gøre opmærksom på, at der er lang tid til, der sker mange ting inde på Christiansborg omkring affald og brug af hvad det her, andre brændsler. Altså jeg vil sige, at det er rigtigt, som Jesper Kiel siger, at der er færre kilo affald til forbrænding på sigt, men der er også nogen, der siger noget andet. Så, men altså det er den tekst her, som vi i Venstre vi støtter op om. Tak for det, Biver. Jeg synes jo lige netop, at det er sådan et sammenkommet på det, Jesper Brune, og du er ude at sige, at vi prøver at samle i den her
markedsføringen, og så i virkeligheden kunne samles om noget. Det synes jeg giver meget god mening. Det er helt fair, at der er forskellige synspunkter inde i det, og det er fint, at du egentlig også rejser det, som var en del af debatten for den anden tid af sagen. Det er Jesper Kiel, der først skal have ordet. Værsgo. Altså med at sidde i Svendborg Kraft Varmes bestyrelse, det er ikke fjernvarme, der kører Svendborg Kraft Varmes, det er Kraft Varmes bestyrelse. Jeg synes ikke, det vil være fornuftigt, at Svendborg Kraft Varmes bestyrelse skal fastlægge vores klimapolitik. Det har enorm betydning for vores klimapolitik. Hvis vi skal nærme os bare vores klimamål, så skal vi have alt det plastik hævet ud af det affald, så skal vi ikke brænde det. Vi skal til at lave plastik ud af organisk materiale, i stedet for at ikke ud af olie. Og det kan man sige, det skal Svendborg Kraft Varmes bestyrelse ikke sidde og beslutte. Og det er altså Svendborg Kommune, der ejer Svendborg Kraft Varme, derfor ejer der må sige, hvad er de store retningslinjer, hvad er vores mål. I dag vedtager vi senere på dagsordenen en affaldsplan, hvor vi sætter os det mål, at i 2024, der er der langt mindre affald til forbrænding. Det gør de øvrige fynske kommuner også. Og vi vedtager også en plan, hvor vi går efter, at det hele skal køres til fælles sorteringsanlæg, hvor vi piller de sidste genbrugelige dele ud, som folk ikke har fået sorteret til at sortere fra derhjemme. Når det så holder ind i Odense formodentlig det der sorteringsanlæg, skulle vi så stadigvæk køre det tilbage til Svendborg for at brænde af. Jeg må sige, hvis vi vedtager den affaldsplan senere på dagen, så ville det være fuldstændig absurd at have en idé om at fortsætte det her værk. Og jeg tror ikke på, at der er nogen andre, der vil. Det venstre tror måske, at der er nogen, der vil købe det for at drive det videre. Det har jeg ikke fantasi til. Vi har haft det sat til salg. Der var ikke nogen, der ville købe det. Så der har jeg en god fornemmelse. Det kan godt være, at Svendborg Fjernvarme vil købe det for at lukke det og sætte nogle varmepumper op, og det kan blive billigere varme. Det kunne sådan set sagtens være. Men det må vi jo høre. Det er dem, der skal aftage varmen, om de var interesseret i det. Og de kan i hvert fald bruge nogle af de elementer, der er i det, men ikke til at drive affaldsforbrænding. Det er sådan set det centrale. Så jeg synes, vi er enige om den her linje indtil videre, ikke også? Men jeg synes faktisk, det er vigtigt at sige, det er faktisk, hvem der kommunen, der skal sætte den her retning. Fordi at ellers så overlader vi noget til en bestyrelse, som sådan set har det forhold, fordi den aktieselskabsbestyrelse, den skal bare drive værket. Og bede den om at sige, at den skal stoppe med at drive værket, er rigtig næsten umuligt. Det kan man ikke bede sådan en bestyrelse om, der er sat til at drive værket. Det vil ligesom stride mod aktieselskabsloven. Så derfor skal ejeren komme med klar melding, hvad vil vi med det, og det vil vi gøre det. Tak for det, Jesper, og værsgo til Morten Solfeldt. Jeg tænker, at jeg bliver forvirret jo mere, at vi snakker om det her, men jeg håber, at det ender i, at den melding, der er kommet fra økonomiudvalget, det er den, som bliver sendt videre. Fordi vi er jo Jensen og Venstre, de stemte imod, og så stemmer de for, fordi at nu er der kommet en anden tekst, og det kan jeg sagtens følge på nær, når du siger, at det ikke skal. Det, jeg var glad for her, det er, der står bør og ikke skal. Så lang tid, der står før, så synes jeg, det er en rigtig god formulering, fordi så hænger den rigtig godt sammen med det sidste, medmindre der er ændret rammevilkår, som tilsiger en fortsat plads. Så jeg synes jo, altså den tilføjelse, der er kommet, giver rigtig, rigtig god mening, og jeg håber, at du kan tilgive, at jeg er med på den her. Fordi jeg er helt enig i, at der sidder der nogen derude, som ved lidt om, hvordan man kan gøre det her, men jeg er sikker på, at den her giver plads til, at man kan få drøftet, hvordan ser det ud. Så intentionen er, at aktiviteterne ikke bør fortsættes, men det der bør fortsættes, og at medmindre der kommer nogle rammevilkår, som ændrer på det. Så jeg i min lille gruppe er indstillet på at følge indstillingen på økonomiudvalget. Tak for det, og det er jo lige netop sådan det er. Det er en sammensvejsning af den første og den anden del, og det var i virkeligheden det, der skulle kunne gøre, at vi kunne være et forening byråd, men så er det ikke rigtig mere. Men egentlig så lytter jeg frem til, at man egentlig godt kan leve med den beslutning, som der er truffet i økonomiudvalget, med den her bemærkning, netop med den sammensætning. Og jeg skal lige høre, er det Jens, stemmer du imod? Jeg stemmer imod. Du stemmer imod? Det gør jeg også. Og det gør Jesper også. Er der andre, der stemmer imod? Det er det ikke, og resten går ud med, at vi går med den her indstilling. Det er det, vi gør. Godt. Vi går videre til punkt 6, som er godkendelse af visionsaftalen i bevægeren for livsprojektet. Det er behandlet og godkendt i andet fagudvalg, og derfor ligger det her til godkendelse i
forhold til et byråd. Lars Kronemann, værsgo. Ja, det er jo en ambitiøs plan, der ligger her i tæt samarbejde med DIF og DGI, hvor vi sammen med andre visionskommuner skal bruge den erfaring, som hver især har gjort. Og så er vores målsætning jo, at vi skal have 3600 flere borgere til at være fysisk aktive, så vi også har det sundhedsmæssige perspektiv med, at man simpelthen bevæger sig mere, bliver mere aktiv, bruger vores faciliteter bedre. Så det handler både om foreningsudvikling, det handler om at kigge på faciliteter, det handler om at være målrettet os i retning af de grupper, altså unge, som dropper lidt ud af foreningerne, når de bliver ældre. Det handler lidt om børnefamilier, hvordan fanger vi dem op, hvordan de socialt sårbare og udsatte målgrupper, hvordan får vi også dem til at holde fast i at have en sund livsstil, altså herunder også at bevæge sig og motionere i en eller anden form. Og så er der jo også seniorerne, som man skal have ind igen i klubber og foreninger og være med. Nu så vi jo, hvad det kunne betyde med kronprinsen, da han satte sig i spidsen for, den her løbe rundt omkring i hele landet. Og jeg tænkte lidt, at nu kunne Bo Hansen jo som borgmester måske sætte sig i spidsen for os sådan en, det hedder så ikke Royal Run, eller hvad der nu hed, men det kunne hedde noget andet, Bo's Run måske. Og så løb foran, så vi på den måde kunne få sat gang i nogle flere løbesko i kommunen. Det tror jeg, alle politiske partier gerne vil være med til at bakke op omkring, hvis det var, vi fik taget sådan et initiativ. Du kan også være, at vi skulle tage det sammen selvfølgelig. Så det var byrådet, der satte sig lidt spidsen for at få arrangeret nogle løb rundt omkring i kommunen. Men en ambitiøs plan, som jeg er rigtig glad for, der er opbakning til, og som vi tilslutter os nok nu, som i den grad målretter vores indsats. Tak. Tak for det. Kreativt indlæg. Jeg var faktisk ude lidt før kronprinsen, for jeg var med i Sønderborg for nogle uger siden. Det var sikkert og tungt at komme rundt, vil jeg sige. Værsgo til Henrik Nielsen. Tak. Ja, men vi kan også bakke op omkring bevæg dig for livet, aftalen og de visioner, der ligger i det. Motion er sjovt, motion er sundt, motion giver overskud, motion giver livsglæde, især når motionen foregår i fællesskab. For os så er det vigtigt, at vi har den åbne skole, at den kommer til at spille en vigtig rolle i forhold til at løfte den her opgave. Den åbne skole skal ud og styrke samarbejde med foreningerne, så vi kan få flere børn og unge i foreningerne og fastholde dem i foreningerne. Det er i år, man lægger fundamentet for at være en del af foreningslivet. Og det har rigtig, rigtig mange kvaliteter at være en del af sådan et fællesskab. Så vi glæder os til arbejdet omkring bevægelser for livet, og frem mod landsstævning giver det jo rigtig god mening, at vi netop er visionskommunen på det område. Og så vil jeg sige, med den rette sponsor, så kan vi jo godt kalde det Run and Run. Tak for jeres indlæg, og værsgo til Susanne Gustenhoff. Jamen, vi kan også godt støtte forslaget jo. Det har vi også gjort rundt omkring i de andre udvalg. Men det, der er vigtigt for os, det er, at det er den målgruppe, der bliver ridset op. Og det er i forhold til teenager og unge, særligt unge piger, som er en gruppe, man gerne vil lægge vægt på. De socialt sårbare og udsatte og plus 60 år, det er noget af det, som vi synes er rigtig godt i det. Og så synes vi også, at det er da fint, at det er inden for foreningslivet. Man synes også, at det er rigtig vigtigt, at der er den passus med, at det også kan være selvorganiserende. Og så synes vi også, at det er spændende, at der også er tale om nicheidrætter, og ikke kun de sædvanlige. Ja. Tak for det, Susanne. Og værsgo til Bruno Hansen. Jeg skal. SF kan tiltræde den indstilling, der ligger her, men jeg skal lige nævne fra Natur- og Miljøudvalget, at det er afgørende for os, at udvalget løbende bliver involveret i de beslutninger, der skal
har indflydelse på naturen. Borgere, gæster og idrætsudøvere, de skal naturligvis have adgang til vores skove, stier og strande, men det er lige så selvfølgeligt, at det skal ske i respekt for vores natur, for det dyre og planteliv, som vi er omkring. I naturmiljøet, der har vi det motto, at naturen kan benyttes, men skal beskyttes. Så det er det, vi går ind i. Tak for det, og jeg giver ordet videre til Hanne Klit. Ja, jamen, fra Socialdemokratiet, der kan vi også støtte den indstilling, der ligger, og ligesom Susanne også taler om fokus på udsatte og sårbare, så synes vi også, at det er rigtig godt, at man har fokus på det. Den regionale sundhedsplan er jo netop også, som vi er ved at skal til at udarbejde nu, der har man også fokus på især mental sundhed blandt unge mennesker, og kan man få dem til at bevæge sig lidt rent fysisk, så har det også stor indflydelse på den mentale sundhed, som vi snakker også om i det her projekt. Tak til alle, og tak for alle inputtene til et rigtig spændende projekt, og vi skal lige til sidst have Sten Tilling med. Værsgo, Sten. Ja, tak for det. I Radikale Venstre kan vi også støtte, at vi går ind i den her aftale. Og jeg er meget enig med Robert Hansen i, at det er meget vigtigt også at have øje for mulighederne i naturen. Naturen er jo faktisk den mest brugte idrætsfacilitet overhovedet i kommunen, når vi ser på voksenmotion. Og det er jo også sådan, at når den her aftale bliver indgået, så får kommunen et langt tættere samarbejde og en langt lettere adgang til nogle af de faglige kompetencer, som er i de store idrætsorganisationer. Og der bliver der allerede tæt samarbejde med Friluftsrådet, hvor man præcis forsøger at håndtere den der balance mellem benyttelse og beskyttelse, som Bruno også talte om. Så alt muligt støtte til, at vi får flere mennesker ud at bevæge sig i naturen, men selvfølgelig på sådan en måde, vi alle sammen tager hånd om den. Også og fuld støtte til aftalen. Tak for det, Sten. Værsgo til at tage Klaus. Jamen, jeg troede egentlig, han ville sige det, men jeg vil bare sige, at det var et rigtig godt dokument at arbejde med i Integrationsrådet. Det var noget af det første, vi havde i det nye Integrationsråd. Og på den måde var det også en god fortælling, skulle jeg sige, i forhold til det nye råd, det her med foreningslivet og det her med aktivt sammen og netop i fællesskab og sådan nogle ting. Så det var bare det var en rigtig god opgave at starte med Integrationsrådet, og de var selvfølgelig også rigtig interesserede i, hvordan det kunne blive et redskab i forhold til at øge integrationen og hele det her med at komme ind i foreningslivet og sådan noget. Så på den måde var det bare en rigtig god drøftelse, vi havde, og de fik også en indsigt i, hvordan vi faktisk arbejdede med det her, med den her vision. Så det var egentlig bare lige en kort håndtering i, at Integrationsrådet var så med stor glæde på den her vision. Yes. Tak for det, og jeg hører opbakning til projektet hele vejen rundt, og vi godkender det her fra byrådet. Og så går vi videre til punkt 7, som er Naturama og årsregnskab for 2017, og det fremsendes til os med ønske om godkendelse, og kan vi godkende det? Det kan vi, og vi går videre til punkt 8, som er et årsregnskab for Svendborg Museum, og på samme måde skal byrådet også godkende det årsregnskab, der ligger fra 2017. Og det kan vi også gøre herfra. Tak for det. Vi går videre til punkt 9, som er overdragelse af værestedet, det pavillon, der er i området til FC Sydfyn på en råderetsaftale. Og der har været sådan et forløb, kan man sige, undervejs, hvor pavillonen ved Nymarkskolen skulle overdrages videre til FC Sydfyn. Men det er sådan flere forskellige juridiske grunde ikke rigtig muligt. Og i stedet så anbefales det altså, at giver den her 25-årige råderetsaftale, hvor intentionerne stort set er de samme, men vi laver en ændring her i forhold til den juridiske del. Og det tænker jeg også, at der er nogle kommentarer til det, men ellers tænker jeg umiddelbart, at også støttes herfra. Men Katrine, værsgo. Yes, jamen jeg synes det er fantastisk, at vi kan starte. Jeg vil starte med at sige, at det er fantastisk, at den her klub kan få lov til at få glæde af den her pavillon. Jeg synes dog, det er rigtig vigtigt at bemærke den kommentar, at Folkeoplysningsudvalget har sendt med, hvor det gør os opmærksom på, at lovgrundlaget i den tekst, der er skrevet, bør slettes. Ellers så har klubben ikke mulighed for at modtage tilskud til, eller lokale tilskud efter folkeoplysningsloven.
Tak for det, Anne Katrine. Jeg tænker i virkeligheden, at den tekst for Folkeoplysningsudvalget, den kan vi inddrage i vores godkendelse. Det giver meget god mening, det der ligger der, hvor det i virkeligheden er en opfordring til gruppen i forhold til objektivitet. Kan vi gøre det? Jesper Kiel. Jeg tror, det var et af dem. Jeg tror, vi havde det på vores kommunale agenda allerede inden vi kom i byrådet, at værstedet skulle væk fra den der meget faldefærdige pavillon over nogle nye rammer. Det er det nu kommet. Nu giver vi så en 25-årig råderetsaftale på de her gamle faldefærdige rammer. Jeg bliver måske ikke skide stolt af det, det må jeg sige. Men de er jo rykket ind, og de bruger det. Det er fint, men hvis vi tager derud, det er ikke kønt, det er det jo ikke. Det tænker jeg ikke, at der kan være mange meninger om i forhold til den æstetiske del, omvendt, så tænker jeg også, at der er en gruppe, som synes, at det her giver mening. Så desværre ikke andet end at følge den indstilling, synes jeg, ligger her på det. Så jeg har næste ord. Ønsker du ordet? Nej. Tak. Godt. Vi godkender med de bemærkninger, der er for Folkeoplysningsudvalget. Vi går videre til punkt 10, som er en lokalsag for området, hvor vi befinder os nu, som handler om opsætning af pavillon på Tved Skole. Det er godkendt i børne- og ungeudvalget, og det er også sendt videre eller indstillet fra teknik- og erhvervsudvalget. Jeg tror, der var nogle markeringer, der tager vi først inden. Jeg siger mere. Torben Frost, værsgo. Tak. Ja, der er ingen tvivl om, at Tved Skole den er populær, og den tilvælger sig næsten alle børn i distriktet. Det er tydeligt, at både børn og forældre er glade for Tved Skole. Børn- og ungeudvalget var på besøg ude på Tved Skole, og her hørte vi med egne ører, hvor stolte og glade både børn og voksne herunder og skolebestyrelsen er for deres skole. Tved Skole har været tænkt som en tosprogs skole siden 2011, hvor den sidste skolestruktur er gældende fra, og hvor den blev vedtaget. I dag er der faktisk tre spor i hele fire klasser ud af de syv, som er på skolen. Og det har gjort, at skolen har måttet være meget kreativ og for at få lokalplanlægningen til at gå op. Og blandt andet har man indgået en lejeaftale med omkring undervisningslokaler i Tvedhallen. Og til sommer, der starter tre spor op i 0. klasse. Så problemet bliver ikke mindre, så der er simpelthen ikke plads nok længere. Derfor bliver vi nødt til at bevilge pengene til opsætning af en midlertidig pavillon. Men det er faktisk ærgerligt, at vi skal bruge 1,2 millioner på at leje en pavillon i knap 3 år. Pengene havde været givet bedre ud, hvis vi havde brugt dem som et pænt stort tilskud til en tilbygning. For der er ikke noget, der tyder på, at der bliver færre børn i Tveds skoledistrikt. Og det skulle vel at mærke at være en tilbygning, som vi jo alligevel skal finde penge til i løbet af de 3 år, vi leger pavillonen. De børn, der starter i 0. klasse til august, de blev født for 6 år siden. Og i det lys, så er det jo ærgerligt, at vi ikke for længst har besluttet at opføre en permanent tilbygning til Tved Skole. Det her er optimalt, hvis vi kunne tage en ny tilbygning i brug, nu her inden børnene skal starte i skole efter sommerferien. Men vi er nødt til at bevilge pengene til pavillonen, som det ser ud nu, så vi følger indstillingen. Tak for det til Torben Frost. Jeg vil godt lige sige, at i forhold til den del, der handler om pavilloner, der er netop i dag bedt administrationen om at lave en redegørelse, som også skal give et overblik, og det har jeg egentlig bedt mig om at aflevere på økonomiudvalget. Jeg synes,
som politiker på afstanden her, så kan det være svært at få et overblik over de pavilloner, som vi har i gang, både de udtjente, men egentlig også de benyttede nu og her. Og jeg synes, i forhold til de beslutninger, som vi skal træffe, fordi vi er presset i forhold til demografi på flere forskellige områder, så synes jeg, at man kan svært ved, synes jeg, at give de her grønlysknapper, som vi i virkeligheden skal gøre i forhold til mange af de beslutninger, der skal træffes. Det gælder egentlig både på dagtilbudsområdet, det gælder på skoleområdet, det gælder på flere andre områder. Jeg synes, det kunne være godt at få et overblik over, altså hvordan bruger vi dem, og har vi i virkeligheden alle i brug. Så det håber jeg, at vi får næste gang på økonomiudvalget, eller så skal jeg nok skubbe til dem igen. Jesper Kiel, du får ordet. Værsgo. Jeg vil bare sige, at dengang vi lavede den her nye skolestruktur, hvor jeg stærkt kritisk over for, om der var rent og plads på nogle af de her skoler, man nu fik børn ind på, en af dem var tredje skole, hvor jeg synes, det var åbenlyst allerede dengang, at den ville blive presset pladsmæssigt, og derfor er der blevet bygget om, og nu bliver der bygget til, så vi om igen. Husk nu på, at nogle gange jeres forudsigelser er ikke helt så gode, eller man får nogle gange de forudsigelser, som passer ind i det, man skal have besluttet, og så bagefter, så skal vi jo så løse problemerne. Det gør vi så i dag. Derfor støtter vi selvfølgelig indstillingen, men altså jeg. Tak for det, Jesper. Så fik Jesper Kiel ret 7 år efter. Værsgo til Henrik Nielsen. Ja. Jeg synes, at Torben kom rigtig fint omkring det. Vi kan sige, at udover at kigge på en permanent løsning med en tilbygning, så har vi jo valgt også at kigge på skoledistriktet, for på den måde at sikre, at vi måske kan gøre Tvedt Skole tosporet. Så det indgår altså også i processen i forhold til at løse den udfordring, der er, også efter de 3 år. Tak for det, Henrik. Værsgo til Sten Tænding. Jamen, vi støtter også det her forslag, som vi har gjort i børne- og ungeudvalget, og jeg tak til Henrik for at fremhæve, at der jo faktisk er 2 elementer i det her, og altså et af elementerne er, at man kigger på skoledistrikterne. Og det tænker vi jo rigtig godt, at man får gjort det, kommer i gang med det, og kan se nærmere på det. Og så er jeg fuldstændig glad for, og tak til borgmesteren for at tage initiativ til, at vi får overblik over det, der foregår på pavillonområdet, om jeg så må sige. Det er fordi, jamen, jeg kan sagtens forstå og har også selv fornemmelsen af, at det her skal jo bare gøres, så det stemmer vi for. Men det kunne være rart at være lidt, hvad skal vi sige, ovenpå beslutningen. Og så synes jeg, at Jesper Kiel skal glæde sig over, at der nu sidder et børne- og ungeudvalg med forholdsvis mange nye medlemmer, så måske vil noget, der ligner det her, aldrig ske igen. Tak for det, Sten. Jeg har ikke flere inden, og tænker derfor, at vi kan støtte den her opsætning af pavillonen til Tvedt Skole. Det gør vi, og tillykke til Tvedt Skole med det. Vi går videre til punkt 11, som handler om et tværkommunalt samarbejde om FDU'en. Det beslutningstema, som vi skal tage stilling til, det handler om fastlæggelse af geografisk dækningsområde til forberedende grunduddannelse, placering af institutioner og skoler samt udpegning af en repræsentant til interimbestyrelsen. Jeg synes især, at der er 4 ting, der går igennem de her punkter, som er særlig væsentlige for os. Det er det her samarbejde mellem Svendborg, Langeland, Ærø og Forum Midtfyn kommuner, som udgør det her geografiske område for FGU-samarbejdet. FGU-institutionen den placeres i Svendborg, betyder dybest set, at den administrative del den bor i vores kommune. Det synes jeg også er rigtig positivt. Og så synes jeg også, at det her med, at Forum Midtfyn får mulighed for at fastholde de 2 skoler, som de har i Ringe og i Forborg, hvilket er med til at sikre dem den fornødne ro, at de skal bruge for at gå ind i det her samarbejde. Og endelig, at Svendborg Kommune skal udpege en udvalgsformand som medlem af bestyrelsen, og den repræsentant har vi allerede talt om undervejs i kommuneudvalget, at det meget passende kunne være Henrik Nielsen, han sidder i dag i bestyrelsen og har også et formandskab, der er relevant at gøre noget. Så det tænker jeg, at vi også sender med herfra. Det tænker jeg, at vi støtter bredt set rundt. Det gør vi. Godt, vi går videre til punkt 12, som handler om Ryttervej og et regnskab og et skema C. Byrådets godkendelse af skema C og et byggeregnskab
for opførelsen af 12 boliger på Ryttervej 53. Det tænker jeg, at vi kan støtte, eller så har vi problemer. Det kan vi. Vi går videre til punkt 13, som er en endelig vedtagelse af kommuneplantillæg og lokalplan for 614, som handler om solenergianlæg ved Forborgvej 139-141 i Ulve. Det har været drøftet nogle gange undervejs, og det har taget lidt lang tid af forskellige årsager. Det må indstilles der altså for teknik- og erhvervsudvalget og økonomiudvalget, dog med den bemærkning, at Enhedslisten stemte imod grundet placeringen af anlægget. Og jeg giver ordet til Jens Erik Lauritz Skotte. Værsgo. Jamen, jeg skal også gøre det kort, da jeg snakker meget om den sag her. Jeg synes jo selvfølgelig, det er en lidt ærgerlig sag, at det kommer til at have fokus på placeringen i forhold til glæden ved, at vi får med solceller og hele den her vedvarende energi. Jeg vil dog bemærke, at jeg også ærger mig over, at der er flere, der skriver i Hvidebogen det her med, at de har oplevet en dårlig dialog mellem dem og godsejere. Det er jo tit en rigtig dårlig forudsætning for at lykkes med det her, så det er jeg rigtig ked af. Så hæfter vi i Enhedslisten også jo meget med Danmarks Naturfredningsforening og deres høringssvar. Og det er også det, der ligger til grund for, at vi anbefaler med stemme for forslag B, hvor vi kigger på en placering tilhørende det eksisterende anlæg. Og det er også derfor, at vi i virkeligheden er rigtig ærgerlige over det noget hertil, fordi at der er et eksisterende anlæg derude, hvor det vil være logisk, både i forhold til det her med at undgå at afbryde et åbent landskab, og så placere det op imod det her eksisterende landskab, eller eksisterende anlæg. Og det er jo også det, som der vil have været folk i opbakning for ude i det område. Så på den måde kunne vi have fået det her solcelleranlæg sammen med det eksisterende, og så har vi også haft en lokalbefolkning derude, som havde været glade for det her. Nu ender vi desværre med det modsatte, kunne jeg frygte. Derfor så anbefaler vi, at vi stemmer for forslag B. Yes. Okay, Jens Erik, og værsgo til Bruno Hansen. Ja, tak. Det er yes, så er vi her igen. Ja. Det er lidt på samme hammer, som at Enhedslisten er inde på. Det her lokale forslag, som omhandler et nyt solenergianlæg ved Ulvøl, det har jo været op og vendt rigtig mange gange politisk. Og SF har tilkendegivet, at vi er modstandere af det fremlagte projekt. Når jeg siger, at det fremlagte projektforslag, så er det fordi SF jo i al almindelighed gerne vil understøtte alle de muligheder, der kommer i forhold til at lave alternative energiformer, men ikke kan gøre det her. Vi er modstandere af det her projekt i Ulvøl, fordi at det er så omfattende stærkt modstand muligt i lige lokalområdet, og fordi at det er muligt at placere anlægget et andet sted end der, hvor at på ejers marker, og hvor at hvor det sker mindre for ejerne eller for naboerne, og hvor det har en mindre indgriben i forhold til det åbne land. Så derfor så stemmer vi, indstiller vi i forhold til teknik- og miljøvalget og økonomiudvalget forslag B, som der også er nævnt heroverfra, og håber det får plads af. Det beslutter vi måske endda. Tak for det, Bruno, og værsgo til Flemming Madsen. Lige inden byrådsmødet her, der havde byrådet et temamøde om vedvarende energi, solceller og vindmøller. Og jeg tror, vi alle sammen var klar over, at vi er langt, langt bagud på point. Altså, vi er langt fra vores målsætning, og der er nok ikke nogen chance for, at vi overhovedet når i nærheden af den målsætning, som vi har sat os. Og slet ikke de nationale mål. Alle ved, i hele Svendborg Kommune, at hver gang vi snakker vindmøller eller solceller, det er helt klart vedvarende energi, så er der varmt. Ikke bare som udenfor, men der bliver rigtig diskuteret. Det er rigtig svært at få placeret de her ting. Så hvis vi vil det her, det siger de alle sammen, man gerne vil, det kan bare ikke være lige her. Nu har den her sag, den har altså været rundt i Malaysia, jeg ved ikke, hvor mange gange.
Jeg synes faktisk, at vi er nået et rigtig godt sted. Jeg synes faktisk, at vi har fundet et sted, hvor den næsten ikke kan genere nogen mennesker. Den ligger helt ude i det åbne landskab. Det bliver dækket af træerne og lægerne. De skal lige have lov til at bruge op, selvfølgelig. Så jeg synes faktisk, at vi har fundet en rigtig fornuftig løsning på, og så har vi i hvert fald bidraget bare en lille bitte smule til at nå vores mål på vores vedvarende energimålsætning. Bare en lille bitte smule, men der er lang vej igen. Så vi stiller selvfølgelig forslaget. Tak for det, Flemming. Og jeg giver ordet til Henrik Nielsen. Ja, the never ending story, fristes man til at sige, og vi har den jo sådan set også kun på igen, fordi der skete en teknisk fejl i forbindelse med, at det skulle uploades på plan.dk, tror jeg det hedder. Så beslutningen er jo truffet på længe siden, vi har været igennem de der forskellige processer, så der har været en formalitet, der skulle bringes på plads i den sammenhæng. Og det har vi nu fået på plads, og jeg tror ikke, at der er nogen positioner, der har ændret sig i den proces. Når tonen har været dårlig, ja, så er det i hvert fald blandt andet en del af dem, der har været modstandere af anlægget derude, der har skyld for det. Og det har været en meget, hvad skal man sige, uanstændig dialog, der har været fra nogle af de modstandere, der har været i forbindelse med projektet. Og både tidligere udvalgsformænd og administrative medarbejdere blev beskyldt for at være både korrupte og jeg ved ikke hvad. Jeg synes for øvrigt, at man bidrager lidt til den, hvad skal man sige, kedelige dialog ved at italesætte den her investor som godsejer. På samme måde så kunne man jo kalde skiftekærbunden som en stor bonde, der opsætter vindmøller. Og det kunne man godt støtte fra Enhedslistens side. På trods af, at der var stor modstand mod det i lokalområdet, og på trods af, at vindmøller jo i hvert fald ikke kan afskærmes med beplantning. Det bliver i hvert fald meget højt beplantning i den sammenhæng. jeg er også meget spændt på, hvilken position Enhedslisten vil indtage, når vi nu skal til at i gang med vores tillæg til kommuneplanen med vindmøller og solcelleanlæg. Fordi jeg er ikke i tvivl om, at der vil være rigtig mange gode forslag til, hvor de der vindmøller kan opstilles anderledes, eller andre steder, eller på havet, eller hvad ved jeg. Her har der været en investor, der gerne vil investere i noget, der bidrager til, at vi kommer i land med vores klima- og energipolitik. Vi kommer i hvert fald en anelse tættere på, på et sted, hvor det kan afskærmes med beplantning osv. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad man kan imod det. Tak for det, Henrik. Jeg lytter mig frem til, at Jens Erik Gavlund Skotte gerne vil have ordet. Værsgo. Jeg skal lige svare kort. Hvad hedder det? Det er jo i virkeligheden et stykke, der står derude. Det er meget enkelt skiftekær. Der havde vi ingen anden placering. Der skulle vi have de her møller ned og nogle nye op. Den i herlighed, den håber jeg jo, at vi ser fremadrettet også, når vi skal have andre gamle møller ned og nye op. Også højere op. Her havde vi rent faktisk en helt logisk placering et andet sted, meget meget tæt på, op til det eksisterende anlæg. Derfor så synes jeg, at det her ikke kan sammenlignes. Jeg synes, det er meget enkelt, den sag her. Men jeg er da glad for, at vi er klar til at skal tage de gamle vindmøller ned og nogle nye op, og så håber jeg, at vi kan komme lidt højere op. Tak for det. Og netop den her debat, som ikke vil dø, fortsætter også her. Værsgo til Henrik Nielsen. Tak. Nu var stedet over på Tåsinge jo netop ikke udpeget til et område, hvor der kunne opstilles eller genopstilles vindmøller. Så der er jo selvfølgelig forskel på en vindmølle, der bliver taget ned. Der er 43 meter, og en der stilles op på 77 meter. Jeg ved godt, der er taget 3 meter, 3 møller ned osv. Jeg har selv støttet udskiftningen af de møller. Jeg har så bare svært ved at forstå jeres tilgang til det, fordi der er altså også udpeget områder på Tåsinge til opstilling af vindmøller. Så kunne man jo have taget dem i stedet for. Tak til Henrik, og værsgo til Henrik Skotten. Det skal vi også gøre. Det kan vi ikke. Tak for det. Som jeg forstår det, så er det et byråd, der følger det, der ligger i forhold til forslag C, dog med den undtagelse, at F og Ø støtter model B. Er det korrekt? Ja, yes. Korrekt. Det betyder det. Godt, tak for det. Vi går videre til K14.
Så vi fortsætter med punkt 14, som handler om offentlig høring og forslag til den eksisterende spildevandsplan. Tillægget er altså formål at understøtte udbygningen af et boligområde øst for Gamlevej og et boligområde syd for Søndervej på Ture. Det har været behandlet og godkendt i Miljø- og Naturudvalget, og så er det indstillet samlet fra Økonomiudvalget. Kan vi støtte det? Yes. Kan vi? Vi går videre til punkt 15, som handler om kommunale arealer mellem Odensevej og Motorvejen, der sættes til salg i offentligt udbud. Der igangsættes en lokal planlægning for området i forbindelse med salg af arealerne. Det indstilles til os fra både Teknik- og Erhvervsudvalget og Økonomiudvalget. Kan vi støtte det her også? Det kan vi. Vi går videre til punkt 16, som jeg tænker rigtig mange. Jeg går videre til punkt 16, som handler om det, som Bruno er meget optaget af, kan være. Den nye affaldsordning med øget sortering og genanvendelse. Jeg skal love for, at der er rigtig mange borgere, der har reageret på den beslutning, som vi træffer lige om lidt. Men værsgo til Bruno Hansen. Ja, men det er har jeg rigtig hørt af borgmesteren, at det er en sag, som at SF og jeg er meget optaget af. Fra affald til nye råstoffer. Det nye slogan har jeg glædet mig til at kunne præsentere for Svendborg Kommunes borgere i de sidste år. Vi har i rigtig mange år været langt bagud på pointen, når det gælder affaldshåndtering. Det er vi alle i byrådet, og det har jeg selv fremført på i skrift og tale og på samtlige vælgermøder efteråret. Alle har ønsket en ny affaldshåndtering, og nu kommer den. Men det er ikke bare en ny affaldshåndtering. Vi skal alle til at tænke affald helt anderledes. Affald det er nemlig ikke bare affald, men råstoffer og materialer, der kan genanvendes til nye produkter. Thor Nørretrænder, han siger det på den her måde. Det er afgørende, den afgørende forandring, der sætter dagsordenen for, hvordan vi fremover vil håndtere affald, er, at man afskaffer ikke affald ved at bortskaffe det, men man afskaffer affald ved at bruge det som råstoffer. Vi er nogle stykker, der var på en konference i Aarhus, og vi hørte de her ord og havde en rigtig god forståelse for de tanker, som Thor også har fremført. Men nu er vi her, og det betyder, at Svendborg Kommune ved udgang af 2019 skal gå helt i front på Fyn med at genanvendes og dermed mindske rovdrift på vores råstoffer i naturen og udlede mindre CO2 og dermed forbedre vores klimaregnskab. Og vi kan med beslutningen i aften komme helt frem i førerfeltet i Norden. For nu det sidste, så er vi i tæt dialog med de øvrige kommuner på Fyn for sammen med dem at etablere et fælles biopool-anlæg og et fælles eftersorteringsanlæg. Forventningerne til, at det her det kan lykkes, de er store, i det der allerede er et tæt samarbejde imellem kommunerne, og der er positive tilkendegivelser. Jeg tror, at vores borgere har ventet på, at en anden håndtering af deres affald skulle foregå meget længe. Analyser på landsplan viser, at det har de, og nu er vi så her. Naturmiljøudvalget har i samarbejde med kommunens selskab Vand og Affald udarbejdet et færdigt projekt indeholdende analyser, beskrivelser og forsøgsprojekt. Et samlet materiale Miljø- og Naturudvalget har stemplet ind på, og som udvalget kan anbefale til byrådet. Helt konkret så betyder det, at der indføres nye affalds- og genbrugssystemer baseret på indsamling af 6 fraktioner i 2 værdispande, som man kalder det, som hver indeholder 2 rum, en spand, der indeholder bioaffald og restaffald, og en anden spand, der indeholder papir, småpap, i det ene rum og i det andet rum glas og metal. Samtidig så får den nuværende storstadsordning et nyt navn til genbrugsfilmen, og endelig så kommer der en særskilt valgfri ordning på affald. Det skal stadig sammen stå klar til husstandene ved udgangen af 2019.
I støbeskeden så følger så en etablering af et fælles fyns biopolanlæg. Målet er her at få det her gjort færdigt 2020. Og der har vi hørt positivt, som sagt, hørt positive toner på et fælles møde i Ringe her i, tror jeg, sidste uge. Og endelig så et fælles fynsk etablering, hvor målet det er at få det bragt på plads inden udgangen af 2022. Vi arbejder målrettet mod et fyrtårn for genbrug og nul affald i 2022. Vi er stærkt på vej, og SF kan stærkt anbefale det, der ligger på bordet. Tak. Tak for det, Bo. Jeg giver ordet videre til Pia Dam. Tak for det. Målet er i 2022, at vi skal nå 50% genanvendelse af vores husholdningsaffald. Lige nu der er vi på 37%, og som I selv kan regne ud, så er der faktisk en stor opgave foran os i forhold til at nå de sidste procenter. Indtil nu der har vi primært sorteret på flere forskellige måder. Man har kunnet sortere gennem storskraldsordninger, så er der faktisk også været leasingsamlinger, og så bliver der også sorteret flittigt ude på vores velbenyttede genbrugsstationer. Men det er rigtigt, der er mange mennesker, der har spurgt, hvorfor fanden, hvorfor skal det tage så lang tid at komme i gang med den her sortering? For det første, så vil jeg gerne slå fast, at det er en politisk beslutning, hvordan vi skal håndtere vores affald. Det er altså ikke et ansvar, der ligger ude i hvert affald, som mange borgere tror. Det er en beslutning, som vi tager her omkring bordet. Og vi er glade for, at vi er nået til det her punkt i dag. Dernæst, så skal det siges, at en af grundene til, at det her det er trukket ud, det er fordi, at Svendborg Kommune og Vand og Affald i samarbejde med de andre fynske kommuner og forsyninger og i samarbejde med SDU har nedsat en opgave, et samarbejde, som skulle belyse, hvordan man kunne gøre det her på den bedst mulige måde, så man stadig kunne leve op til kommunale, nationale og kommende EU-krav. Og det alt sammen skulle gøres i forhold til det her med, om det var miljømæssigt, om det var økonomisk rentabelt. Så det har forsinket processen, fordi det er først i 2017, at det her arbejde er blevet færdiggjort, og det er først her i 2018, at de forskellige kommuner behandler det politisk. Og så har jeg faktisk taget en lille spand, fordi at som tidligere formand ved Vand og Affald, så ved jeg, at sådan nogle hverdagsting her, det kommer til at have føles som en stor omvæltning i de private hjem. Og det er sådan, at som Bruno også var inde på, Bruno Hansen, at der skal sorteres i 6 fraktioner. Og det handler om pap og papir, og det handler om glas og metal. Og så handler det om organisk materiale, som skal smides ned i sådan en organisk pose her, og restaffald. Der får man 2 skraldespande til, og allerede nu, der er faktisk borgere, der er spurgt ad, som har et stort husholdningsaffaldsforbrug, hvordan de skal klare sig med en 240-liters-spand. Og der ved jeg, at der arbejdes på, at man kan tilkøbe en større affaldsspand, så det ikke skal blive en udfordring. Så er der faktisk også nogen, der spørger om, hvordan vi vil forholde os til, at Svendborg Kommune nu skal klistres til med så mange skraldespande. Fordi det handler jo ikke kun om de private hjem. Det handler også om at vores torv, vores lokalsamfund, vores strande, at man praktiserer sorteringen der. Og der er jeg ret sikker på, at Vand og Affald er klar til den opgave, og er interesseret i, at de her affaldssorteringskasser, eller skraldespande, ressourcespande, eller nyheder, at de skal være med til at beskytte områderne. Så vi kan melde klart ind på den her nye affaldsordning, og vi synes, at der ligger en stor opgave for os politikere i at kommunikere det her ud, sådan så borgerne er med på det, og det håber vi, at vi tager flest ansvar her i byrådssalen også. Ikke med den. Nej, det er
Tak for det, Pia. Tak for anskueliggørelsen af den beslutning, det handler om. Og på den måde, så fik du lidt ud på gule kort, det her. Ja. Jeg forventede, at du skulle have for sådan en sproglig forsinkelse. Jesper Kiel, værsgo. Øget affaldssortering har også været på Enhedslistens ønskeseddel rigtig, rigtig længe. Jeg må så sige, at jeg er måske lidt uenig med Bruno Hansen fra SF i, at nu bliver vi det store fyrtårn, jeg vil sige, vi er langt bagud. Andre kommuner har været fuld gang. Det kan vi så drage nytte af nu, at vi kan, at vi ikke behøver opfinde den dybe tallerken, men nu kommer vi med og kommer i gang. Men altså, der er også ting, vi vælger ikke at sortere fra. I første omgang plastik. Skal man stadigvæk have den gammeldags ordning ude i sin garage i en klar plastiksæk og så stille ud til stor skrald, når man har ringet efter den. Så jeg vil sige, det er rigtig godt, at vi nu kommer med, men altså, vi skal heller ikke tro, at vi er bedre, end vi er. Vi er faktisk bagud, og vi får rigtig, rigtig travlt. Men det er kunne lade sig gøre i rigtig mange andre kommuner. Jeg tror også på, selvom der er nogen, der er nervøse for, kan det lade sig gøre. Der er fuld gang andre kommuner, og Roskilde Kommune og Holbæk Kommune og alle andre kommuner eksisterer stadigvæk, og folk sorterer deres skrald og det der. Så det skal så nok gå, og jeg vil sige, vi er nogen, der har gjort det. Man har jo kunnet sortere sit skrald, godt nok til at stille ud til storskraldsordningen i rigtig mange fraktioner. Der bliver god, betydeligt bedre plads i min garage nu, fordi nu skal jeg ikke have, der var 4 af de der plastsække, jeg nu kan få ud i en fast beholder udenfor. Det bliver jeg rigtig glad for. Det skal man også huske, at blive glad for, det vi beholder os, der har sorteret længe. Så det bliver rigtig godt, vi skal have borgerne med, og det er jo rigtigt, at vi skal også have kommunen med. Det er også en af de ting, jeg har prøvet at tage fat i nogle gange, at vi har længe bedt borgerne om faktisk at sortere. Det har godt nok været så lidt frivilligt med den der storskraldsordning, men kommunen selv, vi er nok de værste slyngler til ikke at få sorteret, vil jeg sige. Der skal vi virkelig op os og få stillet nogle flere forskellige slags skraldespande op i hver eneste lokale, hvis vi skal blive lige så gode som borgerne. Så der skal vi også have kigget på. Tak for det, Jesper. Jeg kan bekræfte, at vi har stadig sortering igennem på over hjemme med mig. Man holder virkelig øje med hinanden, og ikke den der røde der, det er virkelig den lige skal derover. Så der går sport i det. Det skal nok blive rigtig godt. Henrik Nielsen, værsgo. Nå ja, tak. Så bliver det Jens Munk. Jeg vil starte med at sige, at det er jo lækkert, at man ligesom i dag finder, at affald, det er ikke affald, det er en ressource. Og vi er alle enige om, at det skal genbruges så meget som muligt. Selvfølgelig skal vi det, fordi vi har ikke råstoffer nok til den deponi, vi har haft. Men måden, man gør det på, det er nok lidt uenige med mange, det er, at holdningen burde jo være, at man sorterer i brandbar og i den, altså den grønne fraktion til forgasning, biogas, så man får energi ud af det, og den tørre til forbrænding, så det er man også får energi. Det er genbrug set med mine briller. Det er jo vist i dag, at der kan du sortere plastik op i 7 forskellige fraktioner. Jeg var til et seminar, hvor der var en, der forskede i samtlige lande, og sagde, at du kan sortere plastik, ja, og du kører det rige lande rundt, og det koster energi. Og der er kun én ud af de fraktioner, der kan sælge sig på økonomien. De andre fraktioner, de bliver brændt af i italienske varmeværker og sådan noget. Det er jo ikke rimeligt. Så lad os tage en sortering af det, som er nødvendigt, og det er vores metaller. Brug det affald, navnet fra vores husholdning, i 2 forskellige fraktioner, en brandbar og en til biogas. Så sparer man en hel masse omkost på transport, og hvad har vi? Jeg ved godt, at Jesper Kiel er ikke enig, men man skal ikke gøre det så kompliceret, at folk heller ikke gør det. Og sortere plastik i 7 fraktioner, for at du kan genanvende det. Det er nødvendigt. Tak for det, Der er ingen tvivl om, at vi skal stille nogle krav til plastikproducenterne om at få lavet nogle færre slags. Og der er ingen tvivl om, at plastik skal sorteres af et automatisk anlæg. Jeg synes bare, at politikere skal være forsigtige med, for det er sket flere gange i den her sag, at komme med sådan nogle vandrehistorier, man har hørt fra nogen, der sagde, at nogen, og så blev det også bare brændt af det hele. Jeg vil sige, et af mine opslag på Facebook, der fik flest kommentarer, det var jo, at jeg tog et billede ud fra Svømmekraft Varme, så her er dit affald, hvis ikke du sorterer det, men hvis du sorterer det, så ender det ikke her. Det var der rigtig mange, der blev lettet over, for rigtig mange tror, eller har godt hørt den der røverhistorie med en gang i Aarhus, og den kører stadigvæk, at det ender nok alligevel, det hele bliver bare forbrænding. Jeg synes altså, man skal passe på med som politiker og bære ved til ilden, om jeg så må sige, med at sådan der ender det bare et eller andet sted, det hele bliver bare brændt af. Det skal vi holde meget nøje øje med, det ikke bliver for ingen tvivl om, at al den her liberalisering gør det rigtig svært at holde styr på, men
Det, der bliver sorteret i fraktioner, der er genbrugeligt, bliver genbrugt og skal ikke køres ud til forbrænding. Der er vi i hvert fald ikke helt enige, du vil brænde alt det, der overhovedet kan brænde. Det vil Enhedslisten ikke, vi vil genbruge af det, der kan genbruges. Tak. Jeg skal spørge, om der er flere, der ønsker ordet til den her punkt. Er der ikke, og jeg er næsten til, at vi kan vedtage den nye affaldsordning. Tak for det. Jens Munk, jeg skal lige forstå, om du er imod, eller du også støtter indstillingen? Nej, det er en indstilling til, at nej, jeg stemmer ikke imod. Nej, vi støtter den indstilling. Det er en god måde at sende videre på. Tak for det. Og vi går videre til punkt 17, som er det sidste punkt på den åbne dagsorden. Det er beslutningen om, om Svendborg Kommune skal ansøge om ophævelse af strandbeskyttelseslinje af 10 havne i Svendborg Kommune. Og her er der en vis aktivitet. Vi starter med Flemming Madsen. Værsgo. Jeg vil prøve at vende lidt tilbage i tiden. For godt 10 år siden havde vi en kommunalreform, hvor amtets opgaver skulle deles ud enten til staten eller til kommunerne. På det tidspunkt så ville staten ikke have miljøområdet, så det fik kommunerne. Begrundelsen for, at kommunerne skulle have det, det var ikke, at man gerne ville decentralisere det fra statens side. Nej, det var nok mere fordi, eller det var fordi, at det var pisse besværligt. Meget besværligt. Det gav rigtig mange konflikter, så det vil man meget gerne have kommunerne to sager. På det tidspunkt var der faktisk også en hel del kommunalpolitikere, der sagde, det vil vi ikke meget gerne have. Og jeg tror efterhånden, at man skal være noget af en hardliter, hvis man stadigvæk synes, det er en god idé, kommunerne har. Jeg tror langt de fleste er enige om, det var en rigtig dårlig idé. På nøjagtig samme måde med vindmøller, kan vi bare sige også, at det vil vi da, jeg tror langt de fleste kommuner vil også gerne have det overtog staten også, men vi vil ikke røre dem med ildtræk. Det giver problemer. Vi ved også, at staten stille og roligt har sendt opgaver til kommunerne med bådebroer, strandbeskyttelse, kystbeskyttelse osv. Tror I, de gør det, fordi de gerne vil decentralisere? Nej. Det er fordi, det er svært, det er meget bureaukratisk, det giver konflikter. Så lad dog endelig kommunerne ordne det. På samme måde her, i forhold til, at man skulle ophæve strandbeskyttelseslinjen i havnene, eller kan gøre det, der er det også fordi, at kystdirektoratet, de synes, det er frygteligt besværligt, men det giver konflikter. Så lad dog endelig kommunerne klare det her lille problem. Det er ikke fordi, at man gerne vil decentralisere en opgave. Det har helt andre årsager. Nu er det jo sådan med den her strandbeskyttelse, at vi ved jo alle sammen, at vi kan bare gå ud til vores kyster og kigge, at den menneskelige aktivitet, den har altså mange, de er meget kreative folk. Vi har rigtig mange konflikter langs strandene, fordi man har mere eller mindre anarkistiske taget sig lidt fri her rundt omkring. Her, hvad er det for et signal, vi vil sende ved at sige ja til det her? Det vil jo være, at der er noget mere, der kan lade sig gøre. Altså, man opfordrer den menneskelige kreativitet til at lave et eller andet på vores havne. Det kan man godt i forhold. Så hvad er det, man mere ønsker? Så vi synes faktisk, at det her forslag, det er lidt for offensivt, eller hvad man skal kalde det, lidt for kreativt. Så vi synes faktisk, at vi skal prøve at decimere det lidt. Vi vil gerne nøjes med at sige, at det er kun de tre store havne. Altså, argumentet for at gøre det, det var jo turister. Hvor er det egentlig, turisterne kommer i Svendborg Kommune? Hvad er det nogle havne, der har et potentiale? Det er Lundeborg, det er Ramsers Minde, og det er Ballen. Så vi synes, vi skal koncentrere vores ansøgninger på de tre havne, og de syv andre små havne, som der ligger der. Dem lader vi være. Det er jo sådan, at hvis vi én gang har ophævet strandbeskyttelsen på alle de her havne, så kommer den aldrig igen. Hvad betyder det her så i virkelighedens verden? Betyder det ret meget? Vil der være ting, som ikke kan lade sig gøre, hvis vi siger nej til de her syv havne?
Der har jeg sådan en lille kommentar fra vores egen administration fra i dag, at hvis vi siger ja til det forslag, som Socialdemokratiet stiller, så skriver de om de øvrige havne, at det ikke vil forhindre vores muligheder at nævne ved det for at fremme turismen på havne, ulagt i lokalplaner til havneformål, i det naturbeskyttelseslov, der blev lempet og giver nu en række byggemuligheder for småbygninger og anvendte overflyttegjorte eksisterende, uden at det kræver dispensation fra strandbeskyttelseslinjen. Det vil så sige, at det har faktisk ikke nogen praktisk betydning, om vi gør det her eller ej. Og hvorfor pokker skal vi så gøre det? Så vores forslag er simpelthen, at vi reducerer i de her 10 havne og siger, at vi tager de tre store Lundeborg på den kommunale og den private del, for der er kun private og en offentlig. Og vi tager Rasmusminde og så en ren offentlig, og så er der Ballen en ren privat. Det er de tre, man tager ud, og den søger vi så en dispensation, eller en dispensation for at ophæve strandbeskyttelsen. De 7 andre udgår af forslag. Det er vores forslag. Tak for det, Flemming. Og der er en del, der har meldt sig ind. Jeg vil bare sige til tilhørende, for lige at understrege, hvad det helt præcist handler om. Det handler altså om, at der ansøges i Kystdirektoratet om en ophævelse af strandbeskyttelseslinjen gældende for 10 havne i vores kommune. Det er det, debatten handler om. Så er det Henrik Gelsen. Værsgo. Tak. Et af de gode argumenter for kommunalt selvstyre, altså en decentralisering af beslutningskompetencen, det er jo netop, at man har det lokale kendskab. Og jeg har svært ved at forstå, hvorfor vi ikke skal forfølge den her mulighed at søge for alle 10 havne. For mig giver strandbeskyttelseslinjen ikke specielt meget mening i forbindelse med de områder her. Og jeg synes, vi skal påtage os det ansvar at forvalte de ressourcer, vi har lokalt som byråd. Sidste sommer var jeg en tur på Drejø. Drejø i Gammelhavn, det er et fantastisk sted. Det skal vi selvfølgelig sikre, at vi fastholder det her kulturmiljø, der er omkring Drejø i Gammelhavn, eller Gammelhavn Drejø, eller hvad det nu hedder. Men det gælder så sandelig også i Lundeborg, og det gælder så sandelig også i Randershavn, og det gælder så sandelig også i Ballen. Så det er selvfølgelig en opgave, vi i fællesskab skal løfte i forhold til, og søge den her ophævelse. Ophævelsen giver nogle muligheder. Den giver muligheder for at etablere forskellige faciliteter, der kan understøtte både det gode liv, vi lever, og turismen i forhold til vores område. Det giver mulighed for i højere grad at etablere saunaer. Det giver i højere grad mulighed for at etablere nogle faciliteter til kajakroer, sejlere osv. Og hvis det slet ikke gør nogen forskel, ja, hvorfor skulle vi så overhovedet søge? Så derfor så er min opfordring, at vi følger den indstilling, der er, søger på alle 10 havne, og så vil der selvfølgelig komme en evaluering af vores ansøgning, og så en tilbagemelding på, jamen giver det så, lever vi op til kriterier og så videre for alle 10 havnes vedkommende, og vi så i fællesskab påtager os det ansvar og sikrer en fornuftig udnyttelse og en god beskyttelse. Tak for det, Erik, og værsgo til Carl Magnus Vigsbo. Tak for det. Først og fremmest vil jeg sige, at vi principielt er imod, at kommunerne har fået lov til at søge om ophævelse af strandbeskyttelsesloven. Den her strandbeskyttelseslov fra 1937, den er sat i verden for at sikre, at fremtidige generationer over selv har fri og uhindret adgang til stranden og til vores allesammens kystlinje. Hvis vi nu giver 10 havne yderligere ret til at bygge og kommercialisere havnen, ja, så er den ikke længere beskyttet. Og det er lige præcis det, som er hele indsigten med loven. Stranden er vores allesammens, ikke bare vores nu, men også fremtidige generationer. Og det er derfor, den er beskyttet. Så argumenterer Henrik selvfølgelig for, at vi som byråd, vi selvfølgelig kan sætte nogle fornuftige rammer for, hvordan vi så skal forvalte det her sådan, så ophævelse af strandbeskyttelsesloven. Og det er jeg sådan set også sikker og rimelig tryg ved, at det her byråd kan. Men hvad med det næste, og hvad med det næste, og hvad med det næste? Jeg synes i stedet for, at vi i Svendborg skal blive ved med at være den kommune, som fastholder den der strandbeskyttelseslov her, uagtet af, hvad alle mulige andre kommuner gør. Så derfor stemmer jeg for, at vi ikke har besigt. Tak for det, Carl Magnus. Så værsgo til Per Nykjær Jensen. Jamen tak for det. Altså, vi indstiller også, at de her dispensationer bliver søgt, og herinde den 1.6. på begrundelsen er jo, at senere er det ikke muligt at gøre det igen.
Det medfører ingen automatik eller fri leje på de her områder. Vi kan også sige, at ingen af de her 10 havne har en uberørt kystlinje, endda svært imod, så det taler heller ikke om at ødelægge uberørte kystlinjer. Jeg bliver helt bekymret, når Flemming Madsen bliver konfliktsky. Det er stadig kommunen, der skal give de endelige tilladelser til opførelsen af det havnebrugende ønsker, af eventuelle ønsker af bygninger. Kommunen har fortsat mulighed for at regulere mængde, størrelse og udseende af sådanne bygninger. Vores forslag kunne være, at vi udarbejder en fælles lokalplan for de 10 havne med regler for, hvilke bygninger, farver og størrelser man ville kunne få godkendt, og hvad man ikke kunne forvente at få godkendt. Vi synes, det vil være unfair over for havnen at gøre forskel, og de mange fritidssejlere, turister, vinterbadere, vandsportsøvere med flere, som bruger de her områder, at man der fordrer os afskriver muligheden for at kunne imødekomme deres måske fornuftige ønsker, for eksempel mindre klubhuse, bygninger til grej, sauna, baderum, masteskure, toiletbygninger med videre. Hvis det er så let i forvejen, så ændrer det jo ikke noget at søge på den her dispensation. Men er der nogle ting, som ikke kan lade sig gøre, hvis ikke vi har dispensationen, så er vi altså tabt, hvis ikke vi gør det. Og vi tæller jo allerede netop i, eller tæt på de her steder, vindmøller og høje antenner og lignende, som er meget synlige af kystlinjen, uden at det dermed kan konstateres, at den spoleres for evigt. Vi synes, det her er den gyldne blanding af benytte og beskytte, som vi godt mener kan fungere, og vi synes, at de her enten eller løsninger, de bliver næsten aldrig af det gode. Så vi vil stemme for at søge de her dispensationer. Tak for det, Per, og værsgo til Sten Tjenning. Jamen, vi vil også støtte og søge om alle 10 dispensationer. Flemming Madsen spørger, hvad det er for et signal, vi gerne vil sende. Men vi vil gerne sende det signal, at det, vi kan godt i Svendborg Kommune finde ud af at forvalte havneområderne, havnene. Vi kan godt finde ud af at håndtere balancen mellem benyttelse og beskyttelse, som andre har talt om. Vi kan godt finde ud af at indrette dem på sådan en måde, så vi imødekommer det store ønske om at være aktiv ude i den fri natur og i havnene, som vi har talt om tidligere i dag. Så hovedbudskabet, det er simpelthen, jamen det er rigtigt, det er konfliktfrit. Eller konfliktfyldt, undskyld. Men det er jo ikke sådan, at fordi der er mange konflikter, så foretrækker vi, at staten tager sig af det. Det er nærmest omvendt. Vi kan håndtere de der konflikter sammen. Blandt andet, fordi vi har det lokale kendskab. Så er jeg egentlig lidt bedrøvet over Carl Magnus' fremtidsskepsis. Fordi jeg forstår det sådan, at i og for sig kunne det her byrådet er sikkert godt finde ud af det. Men man ved jo aldrig, hvad der sker. Så alene af den grund skulle vi nok have været ud over den sådan helt principielle, vi aldrig skulle have haft kompetencen i kommunen. Jeg tænker, jamen vi kan godt finde ud af det her byråd, og det handler jo bare om, at vi bliver ved med at holde sammen, så kan vi finde ud af det i mange år. Så lad os da gøre det. Og så synes jeg, at det er en masse skylder et lidt klarhed. Fordi på den ene side, så gør det ingen nævneværdig forskel, om man har den her beskyttelse eller ej. På den anden side, så er det enormt vigtigt, at vi søger den for, at vi søger ophævelsen på de 3 og ikke på de 10. Det giver ingen mening, det er formentlig, fordi argumentationen ikke er fuldt udfoldet. Så det vil jeg da glæde mig til, at så er enig i, at Flemming Madsen sikkert har andet at sige, end det der med, at han ikke er så glad for konflikter. Tak for det, og værsgo til hjælp til Magnus Skolde. Jeg kan jo starte med at sige, at som udgangspunkt enig i Carl Magnus' og gjorde egentlig godt rede for det, og også i forhold til hans bekymring i de fremtidige byråd. Der kan jo være flere her, der bliver genvalgt, og så kan vi jo ikke med sikkerhed vide, at vi formøber det rigtigt. Så vores indstilling er egentlig også, at vi er imod, at der ansøges om det her. Og vi læner os egentlig også rigtig meget op af den mail, vi fik den 16. maj fra Danmarks Naturfredning, hvor de går ind. Faktisk meget ordentligt at gå ind på de enkelte havne og kigger på dem i forhold til, at der er flere steder, hvor de simpelthen ikke opfylder kriterierne i forhold til at ansøge det her. Og så er der også den her konkrete i forhold til ballen og syltemagen. Men respekt for Flemmings forslag, så vil vi til at lave endnu et ændringsforslag i forhold til syltemagen. Det lader vi være med
og begynde at stille endnu flere forslag til det. Ja. Tak for det, Jens. Tak for dig, Bo Hansen. Egentlig vil jeg bare have sagt, at jeg er fuldstændig enig med Sten Tidning, men jeg vil prøve at gøre det en smule skarpere. Se, med dine egne ord har jeg fået et notat, som beskriver, at der stort set ikke er noget at komme efter, og derfor så er det lidt ligegyldigt. Og alligevel så vælger I som parti at sige, at vi vil gerne gøre det alligevel på træerne. Med andre ord, så må der jo være noget at komme efter, og derfor så er vi i mit lille løsgænger ting indstillet på, at vi gør det med alle 10. Tak for det, Morten, og værsgo til Henrik Nielsen. Tak. Jamen, Karl Magnus, jeg forstår selvfølgelig ikke din tilgang til det. Der er stort set ikke tale om strandarealer i nogle af de her områder, der er udpeget. Det er havnearealer, det er arealer mellem havn og nærliggende bebyggelse eller by. Så det er jo på ingen måde uberørt kyst, der er tale om her. Og så vil jeg sige, Jens Erik Laglund Skotte, det er jo fint, at Danmarks Naturfredningsforening forholder sig til det her, men det er jo ikke dem, der skal behandle ansøgningen. Og hvis vi ikke lever op til kriterierne på nogle af de her punkter, så vil de jo ikke blive godkendt i den sammenhæng. Så lad nu den myndighed, der skal træffe afgørelsen, vurdere, om de her ligger inden for skydeskiven eller ej. Så jeg kan kun opfordre til, og nu er det jo egentlig gået så godt i dag i forhold til at være fælles om løsninger, så derfor vil jeg da opfordre Socialdemokratiet til, at vi sammen sender en ansøgning om de her 10 havne, der fritages fra strandbeskyttelseslinjen. Tak for det, Henrik. Værsgo til Jens Munk. Tak. Der er ingen tvivl om, at din holdning til det her, det er jo, at lokale beslutninger, det er dem, der tages bedst. Og så er der lidt betænkeligt, når man sådan ligesom siger, at vores efterfølger er nok lidt lige skru som os, fordi vi kunne sikkert godt tage en rigtig beslutning. Så jeg kan da gå helt ind for det, Sten Tilling også siger, at selvfølgelig skal vi bruge den, eller udnytte den mulighed, vi har nu. Det har vi ikke om et år eller om 2 måneder. Vi har en mulighed nu, vi kan sige ja, den vil vi selv administrere. Det kan vi ikke senere, så lad os gøre det, og så se, om vi ikke kan finde ud af at gøre det på en rigtig måde til gavn for vores lokalbefolkning. Tak for det, Jens. Værsgo til Flemming Madsen. Jeg tror lige, jeg skal berolige Per Sygkær. Jeg tror egentlig også, at det var Jens. Nej, det var Sten Tilling. I forhold til konflikter. Det var som ikke konflikt i forhold til mig. Det var konflikt i befolkningen. Altså, det er jo sådan, at vi ved, når der sker noget nede på kysten, så er det konfliktfyldt mellem dem, der bor der, og dem, der går der, og dem, der færdes der. Det er de konflikter, jeg snakker om. Det er sgu ikke personligt. Det er det, det handler om. Så det er konflikter i befolkningen, jeg er bange for her. Og det er det, jeg synes, vi godt kan være foruden i det her spil. Hvorfor vi... I ved jo alle sammen, at det her med de 3 havne... For det første var det, hvor vi prøver at lave et helt formdag. Det er ikke, fordi vi synes, vi elsker det her på nogen som helst måde overhovedet. Vi synes faktisk heller ikke, at det er... Det er godt, at man begynder at lempe på det her med kysterne og med strandbeskyttelseslinjen. Det synes vi faktisk ikke særlig godt om. Så det var egentlig et forsøg på at prøve at samle. Men jeg kan jo forstå, at der er nogen, der holder fast ude i Hvidefløjen, og det skal de da have lov til, altså det her det er lov. Men jeg synes jo egentlig, det var de andre, der skulle prøve at komme ind og møde os, hvor vi prøver på at lave et kompromis, hvor vi siger, hvad er det, der er vigtigst her. Og der er de 3 største havne, det er der, der er det største potentiale, det er der, der også godt kan ske nogle forandringer, uden at det går helt ud over, ikke de der uberørte kystlinjer, men de kulturmiljøer, der er i de havne. For det er det, vi snakker om, at der måske bliver berørt af det her. For det er det, vi gerne vil bevare i de små havne. Så jeg synes faktisk, at det forslag, at vi kun tager de 3 store havne, at det er faktisk et ret godt forslag, som man burde kunne samle en stor del af byrådet. Og jeg er også ret overbevist om, at det vi søger på, det får vi også lov til, fordi kysthjælperne, uanset om vi er opstillet en kriterie, de vil elske at give det til kommunerne, det her. Så der er ingen tvivl om, at det vi søger, det får vi. Og vi søger kun på 3 år. Tak for det, Flemming. Det ved vi så ikke nu. Det skal vi dog nok afslutte lidt senere. Jens Erik Laglund Skotte, værsgo. Jamen, jeg frafalder. Og så er det Ja, så vil jeg bare lige svare, Henrik Nielsen.
Det er jo sådan, at det er en lov fra 1937, som er principiel, og som handler om, at for fremtiden skal der være fri og lige adgang til strandarealer. Jeg har fundet et udsnit her, hvor der står, hvad det er, der så ikke må være. Der må ikke etableres hegn, placeres kampevogne og lignende, og der må ikke foretages udstikning, matrikulering eller arealoverførsel, hvorved der fastlægges skel. Hvis vi ophæver den her lov her, så kan vi godt forestille os en fremtid, hvor det her bliver muligt. Og så kan det godt være, at vi i dag er enige om, at jamen, der skal ikke stå kampevogne, og der skal ikke laves skel, og der skal ikke laves alt muligt. Men hvad med om 10 år? Så kan jeg godt forestille mig, at der er nogle af de her havnearealer her, hvor nogen der får lyst til at tænke, lad os da lave en campingplads her. Og det er egentlig det, som jeg gerne vil. Det er derfor, jeg ikke synes, at vi skal godkende det her. Tak for det, Carl Lovnes. Værsgo, Jens. Ja, jeg mener ikke, vi skal være bange for at påtage os den opgave her. Jeg er direkte uenig med Flemming Madsen, når han siger, at vi helst skal være det her uden. For jeg tager gerne dialogen med borgerne derude. Det er en del af demokrati. Og jeg tager den også gerne på den lange bane med hensyn til at ændre de ting og tilstandene rundt omkring. Altså, tingene er ikke i morgen, som det var i går, hvis du trækker lidt længere ud heller. Og så igen, det, hvorfor er det lige, der skal tages 3 ud og søge på dem, og ikke alle 10? Flemming har forsøgt at argumentere for dem. Jeg har ikke lige hørt, hvad skal vi sige, de vise ord endnu. Og så vil jeg sige til Carl Magnus og andre, at jeres argumenter for at vi skal beskytte kyststrækningerne, det kan vi være enige om, men hvis vi læser dagsordenen, så er det vores havne, det handler om, og kun vores havne. Så yes, det piner mig lidt, at det sker lidt i øvrigt, når I bliver med snakker om vores strande og adgangen til. Det er nogle muligheder, vi har for at tilgodese turismen på vores havnearealer. Og lidt tilbage til, jeg ser gerne, at vi får den diskussion også her på den lange bane omkring, hvordan vi skal udvikle vores havnearealer. Det skal vi ikke være for. Det skal jo ikke bare skyde fra os. Det er som politikere, vi vil være med til at bestemme, hvordan det skal se ud i vores kommuner. Og det vil jeg i hvert fald gerne, vi vil ikke bare skyde over til staten. Tak for det, Biver. Værsgo til Sten Tilling. Jamen lige til konflikterne. Nå jo, men det er jo rigtigt, at levende lokaldemokrati. Det, som vi taler rigtig meget om, vi alle sammen går ind for, det, som vi har nedsat et særligt udvalg omkring lokaludvalget, det er da fuldstændig rigtigt, at levende lokaldemokrati, det er konfliktfyldt. Så er der ingen demokratiske fremskridt, som gøres, uden at det sker gennem konflikter. Derfor så forstår jeg kort sagt ikke den her massens i dag begrundelse med, at fordi at det her det er ledsaget af konflikter ude i befolkningen, så vil vi det ikke. Det kan jeg simpelthen ikke følge, men hold det. Så synes jeg også, det er noget besynderligt, fordi nu lyder det mest som om, at Socialdemokraterne i virkeligheden ikke går ind for det her kompromisforslag. Det er bare fordi egentlig er man mest imod, og så prøver man at samle, og det lykkes så ikke, og nu står man så der. Og det er selvfølgelig ikke så rart, om du så må sige. Og så i forhold til det her med at stemme imod det her, ja, dels er diskussionen, handler det her om havne eller strande, det handler om havne, og så er det her med, at om 10 år kan det være, at der er nogen, der synes, at man gerne må stille sin campingvogn ned på stranden. Jamen, om 10 år kan der ske rigtig meget, og jeg tænker, det er en rigtig god idé, at vi i det her spørgsmål ser eller holder fast i, hvad det handler om. Det handler om, vi vil styrke det lokale demokrati, om vi vil tage ansvar for at håndtere det her område her i kommunen, og så er det rigtig nok, at verden kan se anderledes ud om 10 år. Ja. Tak for det, Sten. Værsgo til Per Mykær Jensen. Ja, tak. Jamen, jeg synes, det er lidt kedeligt med den her alt eller intet diskussion, fordi hvis det er, at det ikke gør nogen forskel, og vi er enige om, at det her er noget, vi godt kan styre, så synes jeg, det er lidt kedeligt, at vi siger nej til noget, som jeg er sikker på, at rigtig, rigtig, rigtig mange borgere vil sætte pris på og kunne få mulighed for, men hvor vi som sagt ikke bare giver fri leg, at vi ikke sammen kunne rumme, at vi får mulighed for at bestemme selv, altså få dispensationerne, og så derefter få den snak og bruge den tid, der skal til, om vi skal have en paraply lokalplan, eller vi skal have mange, det ved jeg ikke. Men der er jo ikke nogen, som bare fordi kommunen har indhentet dispensationerne, som automatisk får lov til noget. Men jeg synes som sagt, det er unfair over for de
mange, mange brugere af de her steder, at vi i hvert fald ikke tager den hjem og siger, at den mulighed har vi. Så kan det godt være, at vi en anden dag bliver enige om eller ikke enige om, det her gennemfører vi ikke. Den vil vi ikke have. Det er ikke sådan, vi vil have det. Vi siger ikke det her, fordi vi tror, at nogen skal have lov til at bygge 3-etage et orange klubhus på Drejø. Men det er mere, lad os da få den hjem. Der er ikke, vi skyder jo ikke nogen, fordi vi køber et havn. Vi har bare købt det. Så vi kan lige så godt få det gjort. Ja, sproligt. Ja, var det derfor, du trak? Det kan jo være lidt taktisk. Forvaltningen af strandbeskyttelseslinjen har jo så ligget i staten. Hvor gode har de så været til det? De giver dispensationer til opdeling af vindmøller på 77 meter inden for strandbeskyttelseslinjen, mens de forbyder folk at lave højbede, plante æbletræer og hvad der ellers er lavet af groopvækkende historie. Så derfor så tror jeg på, at vi er bedre til at forvalte inden for de her havne, den mulighed, der vil være ved at få ophævet strandbeskyttelseslinjen. Og Karl Magnus, for mig der har der overhovedet ikke noget med tilgængelighed at gøre. Altså jeg kan ikke se, hvordan tilgængelighed kommer ind i billedet her. Fordi det, der jo gives mulighed for, det er jo at etablere nogle faciliteter, som kan understøtte det gode liv. Altså saunaen til vinterbaderne, eller grejbanken til dem, der sejler kajak, eller hvad ved jeg. Og jo flere steder man gør det, jo mere attraktivt vil det selvfølgelig være at være kajakturist i Svendborg og den sydfynske øhavn. Så kan man sige, ja, jeg har en forventning om, at man faktisk behandler de her ansøgninger seriøst. Når man opstiller nogle kriterier, så vil man selvfølgelig også vurdere dem ud fra de kriterier. Det der med, at det er en blankocheck, og alle bare får deres vilje, det tvivler jeg altså meget på. Jeg vil gentage min opfordring til, at vi påtager os det ansvar at forvalte de kulturmiljøer, der er omkring vores havne, og dermed sikre os bedre muligheder for at udnytte det til at understøtte både det at leve det gode liv i Svendborg og skabe bedre vilkår for turisme. Tak til Henrik for tredje gang, og nu får Flemming Madsen ordet for tredje gang. I kan jo lære et lille vedmål, Henrik, og se hvor mange afslag der kommer. Jeg siger, det bliver under en håndfuld. Men lad nu det ligge. Jo Jensen har kunne ikke forstå, hvorfor der lige var tre havne, der skulle pilles ud. Så kan jeg spørge mig selv, hvorfor foreslår Venstre ikke alle de øvrige havne, vi har? Altså Vejlen, Skovballe, Skjold og hvad de ellers siger, alle de havne, vi har, udover dem, der står her. Så der er jo foretaget en sortering i forvejen, hvor man har taget mange af de små fra. Det her er jo ikke de eneste havne, der findes i Svendborg Kommune. Der er mange andre, som ikke er med på det her stykke papir. Dem har man ikke engang nævnt. Så der er jo ikke nogen formålet med at sige, at skal vi tage 3, eller skal vi tage 5, eller tage 10, og så kunne vi faktisk godt gå op til 20, for der er faktisk omkring 20 havne i Svendborg Kommune. Så nu siger vi så 3, de 3 største. Og jeg har prøvet at argumentere på, at vi synes, hvorfor at de har det største potentiale. Men det er ikke fordi, at vi siger, at vi vælger 3 ud af 10, når vi har valgt 3 ud af måske 20. Tak til Flemming for tredje og sidste gang, og værsgo til IRT-navn Skotte for tredje og sidste gang, og så vil jeg forsøge at prøve at finde en afstemning, som vi gør, når den bliver plads. Værsgo. Yes. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan ramme noget, hvor vi både får Flemming og Henrik op i det røde. Nej, jeg kan egentlig gøre det lidt enkelt, fordi man kan sige, det her det er jo sådan lidt en principbeslutning. Ligesom vi siger, nu beslutter vi, at vi vil affaldssortere, og det gør vi i forskellige omgange. Det her, det synes jeg også er en principbeslutning. Vil vi bevare de her kulturmiljøer på havnen? Vil vi fastholde de her ting her, eller vil vi ikke? Og det kan man jo være for eller imod, det er helt fair. Men jeg synes egentlig på den måde, at en principbeslutning, hvad vil vi som Svendborg Byråd i forhold til vores havn? Og der vil jeg jo gerne holde fast i, eller engelsk vil gerne holde fast i de her miljøer. Så kunne jeg også være ret bekymret for, hvis man på landsplan gav det fri, så kommunerne selv kunne bestemme de her ting her. At der så stille og roligt gik konkurrence i, hvilken kommune er mest lempelig. Og på den måde, så kunne det jo meget hurtigt løbe løs rundt omkring de danske kyster i forhold til, hvilke kommuner kan lempe allermest på de her ting her for at tiltrække turisme og den her del her. Og det er i hvert fald ikke noget, vi er interesseret i.
Og så bliver jeg altid lidt bekymret, når der er en borger, der snakker om, at han kan købe et gevær og love ikke at skyde. Men det kan jeg tænke på et andet tidspunkt. Og det er igen til, at jeg kan være sko til Lars A. Bolle. Ja, det kan jo blive en rigtig lammer. Det er en lang diskussion. Det jeg egentlig synes er essensen i det, det er, at vi nu afskærer os lidt en mulighed, som måske kan være vigtigt for en lokalområde. Vægge og søge om det her. Og derfor vil jeg egentlig appellere lidt til dem, der sidder i øvrigt, sidder i lokalområdet. Prøv lige at tænke det igen en gang, inden vi beslutter jer. For de her små lokalsamfund over på øerne, vi har lavet udviklingsplaner på øerne, der er det jo fuldstændig afgørende, hvad for nogle erhvervsaktiviteter, der er mulighed for, hvordan de kan skabe overnatningsfaciliteter, hvordan de kan forbedre vilkårene for turister osv., hvad er det, der kan give grundlag for, at de overhovedet kan drive en form for virksomhed på de øer. Og noget af det er den aktivitet, der er omkring deres havne. Og jeg respekterer, Venstre respekterer, at der er sket en vurdering i forhold til, hvad det er for havne, der er i spil. Og det er jo netop vigtigt, sådan en rene naturhavne, som eksempelvis Vejle eller andre biværende skovballehavne, hvor der jo heller ikke er noget egentlig byggeri i forvejen. Så det synes jeg ikke er noget at bringe ind i debatten. Vi fokuserer på dem her, og vi har en mulighed for faktisk at sikre os, at vi kan imødekomme nogle af de ønsker, der måtte være fra øerne i forhold til, eller fra de her mindre havne i forhold til, at man kan skabe nogle aktiviteter, som også er med til at øge deres eksistensgrundlag og også forbedre mulighederne for indtjening omkring de havne og de faciliteter, der er. Så jeg kan bare ikke forstå, hvad der ligger til grund for, at man ikke vil stræbe efter faktisk at få den mulighed. Jeg kan slet ikke få øje på, hvem det skulle skade. Altså det må være virkelig, at man skal godt nok, det skal være på grund i en eller anden fantastisk afmagt i forhold til, at man tror, man selv kan blive enig om efterfølgende og ville give lov til eller ikke ville give lov til. Så bare en sidste appel for mig. Prøv dog lige at se på det. Det er små lokalsamfunds overlevelsesmuligheder i nogle sammenhænge, vi snakker om her. Og hvis vi fik den dispositionsmulighed her, så vi er da ikke været bange for, at vi kunne forvalte dem, og hvorfor skulle vi dog ikke kunne det? Tak. Lidt af Lars Erik, værsgo til Jens Munk. Det er for at følge lidt op til det, Lars Erik siger nu. Fordi jeg har sådan en fornemmelse af, at de argumenter, der er kommet for, at man naturligvis skal have den her dispensation, som er mulig for det, at den vejer meget stærk. Jeg mener også, at jeg kan høre, at modstand mod det, det er som ligesom låst sig lidt fast. Kunne vi udsætte mødet, og så kunne man lige gå i tankeboks og gå tilbage til vores bagland, og så siger, okay, er det nu en klog beslutning, det vi har lavet. Fordi det der med, man har ligesom sagt, kan vi håndhæve det? Ja, det mener jeg faktisk, kommunen har bevist. Jeg mener, der har været rigtig meget skriveri med en rød facade i en møllergade. Jamen, det håndhæver man, fordi det er en rigtig folk, til trods for, at det er en tidligere politiker, det håndhæver man. Så det tror jeg også, man kan den her. Så kan vi udsætte, det skal være mit ord, man udsætter, og så kan I gå i tænkeboks, fordi jeg tror faktisk, der er nogen, det er ligesom at sige, okay, det kunne godt være, at vi skulle gå med på det indkøbende her. Det vil jeg blive tak. Tak for det, Jens. Appel til at udsætte. Nu kan du starte med at sige, at udsætte møde, der vil sige, at 2 timer og 3 minutter, så vil jeg afvise det i hvert fald. Men udsætte punktet, det er det, der er foreslået, og så er det Bjo Jensen. Værsgo. Ja, vi har jo snakket meget nu omkring et punkt her. Flemming Madsen stiller mig et spørgsmål, hvorfor ikke flere end de små havne, det er fordi Flemming Madsen. På grund af 2 ting, jeg har en forventning om, det materiale, der kommer fra forvaltningen og udvalget, det er sagligt funderet. Jeg ved, at de 10 havne, der er udpeget, det er dem, der opfylder kriterierne, så det er derfor. Og så også på grund af netop beskyttelsen, som jeg ved, Carl Magnus ligger meget på sikke, det er ude i nogle sårbare områder, hvis jeg skal bruge det udtryk. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at man tager her og lægger op til, at der er 7 havne, vi skal undlade at søge på. Jeg ved, at fra vores borgermøde, vi har haft rundt med kommuneplanen, der er rigtig mange, der også gerne vil have nogle aktiviteter ved havnene. Og vi har hørt omkring, for eksempel, sauna er det et problem. Hvorfor er det lige, at der skal være mulighed på 3 og ikke på andre havne? Altså så også lidt opfølging på Lars Erik, I skylder altså vores borgere derude, og også de virksomheder, der har glæde af det her turistbranchen igen, som vi nævnte før. Så jeg synes, vi skal sætte det ind på den her. Og så er jeg igen lidt ked af, sådan på borgmesterens vegne, at vi igen ser ud til, at vi skal have en 14-15 afstemning. Det er ærgerligt på sådan en lille sag her.
Jeg synes, vi skal stå sammen i konsulentgruppen og sige, at vi kører den vej her. Tak for det, og jeg får næsten lyst til at være lidt poetisk. Sidste gang vi havde ordet, så sagde du, tingene er ikke i morgen, som de var i går. Så havde jeg næsten lyst til at fortsætte sætningen. Synspunkterne fra i går er dog genkendelige i dag. Det kan du måske være med. Carl Magnusson, ja tak. Så bare fordi alle andre får lov til at sige noget tre gange, så vil jeg også have lov til det og prøve det. Nu sagde Jens Munk, at vi er gode til at forvalte reglerne, og der er noget med nogle røde facader og sådan noget. Jeg har været i lokalpolitik ganske kort tid, jeg synes faktisk allerede, at jeg har oplevet et par sager, hvor vi måske ikke var helt så skarpe, som vi burde have været. Og så taler man lidt om, hvad det er for nogle fremtidsperspektiver, vi taler om, og vi siger, at det er på havnen og sådan nogle ting. Jeg har en vision om, at om 35 år, så vil vi gerne bruge et stort å, og det skal være lavet af glas. Der er det nemlig et nyt byråd, det er rimelig sikker på. Og så kan jeg jo teoretisk se få det lagt ned på drejet i Gammel Havn, ikke? Hvis det er, at jeg bare kommer med penge nok. Jeg kan i hvert fald ikke afvise, at den mulighed kommer til at opstå om lang tid. Når det er derfor, jeg principielt ikke mener, at vi skal give den tilladelse her, fordi i dag, der har jeg ikke lov. Tak for det. Tak fordi jeg prøver lige at opsummere, der er ikke flere noteret ind på listen her. Undervejs tog jeg Jens Munk bad om en udsættelse. Jeg synes, da jeg kigger rundt, det er ikke umiddelbart, at det lignede, at det var det, man ønskede sig. Jo, det kan. Man skulle ikke mene med, ikke bare for at sabotere de andre synspunkter. Så hvis det er udsættelse, så går efter, så dukker vi jo til en afslutning. Nej, pause. I mødet. Det er en summe. Om det kan give mening, at ikke det partier lige en venner en gang, som er det. Ja, der skal vel være et behov i nogle partier for det. Altså, det skal ikke være bare for, hvis tiden går, så finder man nok ud af noget andet. Men er det ikke udenbart mere, så man fornemmer overfor mig? Så derfor tænker jeg væk med de to forslag, der ligger. Det handler om et forslag, der handler om 10 havne, som, hvor man har mulighed for at ansøge kystdirektoratet og mulighed for at søge om 3 havne. Og da jeg umiddelbart vurderer, at de skal betragtes som sideordnede, så synes jeg virkelig, at ligestillingen er at søge de 10. Ja, det er ligestillingen. Ja. Så der er et ændringsforslag til den ligestilling? Nej, faktisk som sideordnede. Men prøv at høre, bare gøre sætningen færdig, for jeg tror ikke, der er nogen grund til at motivsøge mig. Men noget i virkeligheden, så vil jeg foreslå, at vi stemmer om den indstilling, der ligger først. Altså det her med, at vi søger de 10 havne i første omgang, og så er der et forslag om at søge om 3 havne i stedet. Ja. Det tænker jeg, at alle i hvert fald i forhold til afstemningsrækkefølgen kan finde fornuftigt, alt efter hvad der så er mere. Det gør vi. Så derfor synes jeg, at vi det gør vi. Vi starter i forhold til den indstilling, der ligger, og så direktionen de indstiller, at der søges i kystdirektoratet om ophævelse af strandbeskyttelseslinjen gældende for 10 havne i Svendborg Kommune, jævnfør det bilag, der ligger. Hvem kan stemme for det? Jeg skal lige kigge om det. 14. Og hvem stemmer imod? Så går vi til det andet forslag, som handler om, at der ansøges i kystdirektoratet om ophævelse af strandbeskyttelseslinjen gældende for de 3 havne, som har været nævnt, som handler om Lundeborg, Randshavns Minde og Balle. Hvem kan stemme for det? Kom nu, Palle. Det er Q19. Hvem stemmer imod? Og hvem undlader at stemme? 4. 5. Så er der en af dem. Må jeg lige bede om de 5, der undlod stemme her til sidst? Vi er nødt til at registrere det rigtigt. Det skulle vi have samlet sammen nu.
Og dermed er det besluttet, at vi søger kystdirektoratet om en ophævelse af strandbeskyttelseslinjen igen for tre havne. Og dermed så er den åbne dagsorden slut. Vi har 7 minutters pause, og så fortsætter vi lukket. Og tusind tak.